Vi er i Aarhus, nærmere betegnet Valbyrisgaard-hallen, hvor vi i aften skal se Eurochallenge opgøret mellem Bang Bears og franske Jolie Basket. Det er altså Bang Bears tredje opgør i Eurocup'en, og de to herrer her, Thomas Lerche og Kenny Barker, skal se, om de kan snøre skolen lige så godt, som de gjorde sidste gang mod finske Katajar, hvor de altså fik en fantastisk sejr. Nikolaj Iversen og Brandon Penn skal hjælpe dem til, om de kan slå Jolie Basket her i Valbyrisgaard-hallen i aften. Ja, altså velkommen indenfor til, hvad der er en propfyldt Valbyrisgaard-hallen, og hvad der bliver et super intenst opgør mellem Jolie Basket og Bang Bears. Iversen spacerer til Gur, lækker bevægelse, tre op og tre ned. Jamen lad det være med at lade ham stå, så får vi altså, det er årets tv-skrald det her. Danske mestre 2012-2013. Peter Wang, Jesper Hauge, I skal være med til at kommentere i aften. Sidste gang der fik vi en fantastisk basketoplevelse, da Katajar var her, det finske hold, og som faktisk blev kørt ud af Bang Bears i hvad der nok har været den bedste performance i lang tid af dansk hold. Får vi noget lignende at se i dag, Jesper? Man kan jo kun håbe, altså vi har stadigvæk svært ved at få armene ned efter for 14 dage siden. Det var jo en helt fantastisk præstation af Bang Bears, så ja, hvorfor ikke? Peter Wang, Frankrig er en stor basketnation, fostret mange NBA-talenter, Jolie, en af fransk baskets talentfabrikker. Hvad er det for en modstander? Jamen det er en topklasse modstander. Det er et meget, meget stærkt mandskab, og ikke kun sådan i forhold til, hvad de har produceret af stjerner førhen. Det er et rigtig godt mandskab, og måske burde de have spillet i en højere liga i Europa, fordi det er altså et talentfuldt mandskab. Vi skal til at se på resultaterne fra netop gruppe G her i Eurochallenge, hvor Bang Bears jo altså ligger nummer to, på trods af, at de ikke har tabt endnu. Katajar har spillet en kamp mere, det er sådan, Peter, du er ikke så vild med det her system. Man får altså et point, når man taber, to point, når man vinder. Jeg synes, det er et latterligt system. Altså, hvorfor ikke bare give to point, når man vinder, og når ikke du vinder, så får du ingenting. Altså, jeg synes, det er åndssvagt. Siden vi var sidst og så Katajar mod Bang Bears, så har der altså været spillet en kamp, og Katajar vandt 77-63 over Zet Leiden fra Holland, og ligger altså pres på Bang Bears, som helst skulle have nogle point i aftens kamp. Og hvis vi også skal kigge nærmere på oddset, Peter, så Bang Bears, de giver altså 2,95, og Jolie giver 1,42. Styrkeforholdet, er det nogenlunde? Jamen det synes jeg faktisk, fordi det er det franske mandskab, der er store favoritter. Og på udebane 1,42, det er vidne om, at det er favoritterne. Det har selvfølgelig det dårlige odds. Men så skal man sætte penge på noget, så skal man selvfølgelig tage krydset, og så sat på, at Bakken vinder i omkamp. Krydset, Jesper, eller 2,95, er du fristet af Bang Bears? Jeg er frisk på krydset, fordi så får vi jo en helt fantastisk intens atmosfære herinde, så 50 kroner på krydset, det vil være fedt. Okay, og Peter, altså, de her franskmænd er et meget atletisk hold, og Bang Bears jo også atletisk, men ikke med samme størrelse. Hvad gør man? Jamen, jeg håber jo, at man kan etablere Chris Christoffersen. Altså, når vi kigger på det franske mandskab, så er der ikke nogen, der kan nå ham højdemæssigt. Vi ved, at han er tung nok til at holde sin position under kurven. Spørgsmålet er, om man kan spille ham fri, fordi der er ingen tvivl om, at de franske spillere vil runde ham, de vil prøve at fronte ham, de vil prøve at komme og hjælpe på weak side. Det går rigtig godt, hvis de kan få Chris i gang tæt på kurven, fordi der er ikke nogen, der kan matche ham fysisk. Vi skal ned på sidelinjen til vores reporter Simon Johansen, som har talt lidt med Bang Bears coach Jakob Frejl. Ja, det har jeg. Vi prøver jo at dække alle aspekter af Bakkens europæiske basketeventyr. Det vi skal kigge lidt på i dag, det er det mentale aspekt. Hvordan er det, man forbereder sig til de her vigtige kampe mod stærke modstandere som Jolie i dag? Jeg spurgte ham blandt andet, hvad det er, man skal være særlig opmærksom på, når man forbereder sit hold mentalt til sådan en kamp som i dag. Jamen for det første så adskiller den kamp sig ikke fra alle mulige andre kampe på et mentalt plan. Den måde, vi har forberedt os i år, det er ved at tage alle kampe alvorligt, og vi har i virkeligheden spillet alle ligakampe med henblik på at kunne spille de her europæiske kampe. Så først og fremmest, tage alle kampe alvorligt og lære at finde en ordentlig gameplan. Hvordan tager man så de her store sejre, som Bakken har fået i ligaen, med sig til sådan en kamp mod et fransk hold, som man må forvente giver en hel del mere modstand? Jamen det er vel det bedste hold, der er stillet op i Aarhus siden CSKA Moskva i sin tid gæstede byen. Og det er klart, det bliver en kæmpe udfordring for os alle sammen. Det er det, vi har set frem til. Det er en fornøjelse at få lov at møde så gode spillere.
Og det vi forsøger at gøre, det er at fokusere på vores egen performance, på vores egen præstation, og prøve at levere det, vi kan, og det, vi ved, vi kan. Om det så rækker, og hvor langt det rækker imod et meget stærkt fransk hold, det må vi se. I har været tidligt i gang med forberedelserne, men hvor meget har det overrasket jer, at I har præsteret på så højt niveau allerede nu? Jamen, jeg synes, det er helt klart, at der er styr på spillestilen, og det er først og fremmest head coach og assistent coach, der har styr på den del af det. Og derudover så tror jeg, at vi alle sammen har haft en lille skjult forventning om, at det kunne jo godt være, hvis det gik den rigtige vej, at vi kunne overraske. Og jeg kan huske, at jeg sagde til Pilos nede i omklædningsrummet i Leiden, da vi spillede den første kamp, at han lige skulle vide, at jeg fornemmer, at der er rigtig mange i det her rum, der vil blive meget skuffet, hvis vi ikke vandt den kamp. Det ville jeg også selv være blevet. Og det var det mentale aspekt fra Jacob Frejl her, hvor vi ser sportsdirektør og Bang Bears mangeårige chef, Michael Pilos, som også har været en del af den store forberedelse til de her Europacup-kampe. Men Jesper, du har spillet mange internationale kampe. Det mentale aspekt, hvor afgørende er det en kamp som den her? Jamen det betyder jo næsten alt, vil jeg sige, at de har gjort alle deres tekniske forberedelser, de har gjort al den fysiske træning. Det, der skal til for at vinde den her kamp, det er mentalt. Og jeg kan rigtig godt lide Jakobs og hele holdets tilgang med, at de tager udgangspunkt i sig selv, fordi man kan sige, at de er klar til at spille det. Der er ikke noget motivationsproblem for at spille den her slags kampe. Det, der er udfordringen, det er spændingsreguleringen. Og det gør man jo blandt andet ved, at man tager fokus i sine egne præstationer og det, man selv kan. Og det kan jeg rigtig godt lide. Så altså også det med, at man ikke skal være bange, når man kommer ind og spiller. Og der har Bangværs jo heldigvis nogle rutinerede spillere. Ja, og det ser ud som om, de har ramt den rigtige cocktail i år, synes jeg, er erfarne spillere, unge og ekstremt talentfulde, og krydret med et par gode amerikanere, og noget størrelse og noget hurtighed og sådan noget. Så jeg synes ikke, det er tilfældigt, at det går så godt i Bangværs. Og en af de unge spillere, Peter, hvis vi lige skal vinde ham hurtigt, han var den helt store profil sidste gang, Thomas Lerche. Hvor stor betydning får han i dag? Jamen, det er jo rigtig spændende at se, om han kan levere det samme, fordi det er, uden at have set alle Thomas Lerches kampe, så må det være den bedste kamp fra hans hånd nogensinde. På den helt store scene, på den måde brænde igennem, fordi det var jo alt, han ramte alle sine skud, han spillede andre fri, og noget man måske ikke taler så meget om, det er hans forsvar. Han er en afsindig god forsvarsspiller. Problemet, som jeg ser det i dag, det er, kan han levere igen, fordi nu er der kommer spotlight på ham nu, for han har vist, hvor god han er, og det sætter selvfølgelig et øget pres, og det er her, du skal vise, du virkelig er noget. Jeg ville have 2 minutter sagde efter sidste kamp, he's got Euroleague level. Og det har han, altså det kunne vi jo se. Vi kunne jo se, hvad han kunne gøre mod et top finsk mandskab. Altså de her step-back-skud, han laver, både fra venstre og højre side, samtidig med, at han har, altså han kan jo alt med en bold, så der er ikke noget, han ikke kan. Spørgsmålet er, at man kan sætte det sammen i flere kampe i streg. En mand, der også kan sætte det sammen i aften, det er manden i billedet her, Ville Tuominen. Vi skal høre, hvad han har at sige. Ville Tuominen, last time we were here, we saw you beat Kataya from your home country. In which ways are this game going to be different? Well, of course, the Chalet is much more physical than Kataya was. Kataya was physically about in our level. It's just that they have more experience and like maybe a little higher level with the Americans because they have more and stuff like that. But I think Chalet is athletically, they are stronger, quicker, they can jump higher, all that stuff. So we just got to play better as a team. Facing off against such an athletic team as Chalet today, how are you preparing your guys for this? Well, basically, we have to turn everything defensively into 5-on-5, because we can expect our guys to be able to play 1-on-1 for 40 minutes. Of course, at times you have to be able to stop your man, but basically we have to turn every situation into 5-on-5, into that team stuff. And then offensively, we want to attack them when they're unorganized. When they're unorganized, then anything can happen. But if we have to play half-court offense 5-on-5, again, the same effect comes into play, that it's really tough to beat these guys. They're so athletic. But I'm hoping that our team concept is we're further along a little bit than they are, because we are familiar with each other, and they have basically, the team is still changing, and they have new guys. We've seen your aggressive defense as a part of your style of play in this season. Will we see that again today? Yeah, we're going to change it up a little. We're not going to be man-to-man pressing so much, because they always have 2 point guards on the court at the same time. So taking ball away from one guy is not going to be the same, have the same effect. So it's going to be more like a zone press type of thing, that we want to make them pass the ball ahead to those wing guys and then hope the wing guys make bad decisions. Vi tager et par reklamer, og så er vi tilbage i Aarhus med Bang Bears mod Cholet Basket.
Vi er tilbage i Aarhus med Eurochallenge-kampen mellem Bakken Bears og Chalet Basket indenfor i Valparaiso-hallen. Ja, der er der ved at være fuldstændig pakket. Og hvor vi her har den franske træner Jean-Manuel Sousa, som faktisk er portugis, men træner det franske hold i billedet. Så Peter, den her ramme i det franske side, eller på den franske hjemmeside, der stod Le Petit Salle. Nu skal vi lige rundt dommerne her først, så vender vi tilbage til den. Dommerne er altså valisiske Hayden Jones, schweiziske Sebastian Clivas og Konstantin Simonov fra Tyskland. Men jamen, på den franske hjemmeside, der stod der og var i Paris-Mohallen Le Petit Salle, altså den meget lille hal. Jamen det er også en lille hal i international øje med, men altså det er også en hal, som er Bakkens hjemmebane, og det er her, de spiller rigtig godt. Og det kan da selvfølgelig være en fordel for dem at have den her lille intime hal, hvis vi spiller mod et hold, som plejer at komme fra større rammer og vand til flere tusind tilskuere. Ja, en udsolgt Vejbrisko-hal, det bliver vel ikke meget bedre på dansk grund? Altså, jeg synes jo, det er en fremragende hal at se basket i, fordi den er så intim. Man sidder så tæt på banen, og der er det her, den her gryde-effekt, der er herinde. Det er jo en pragtfuld hal at se basket i. Jesper, når vi nu ser starten af kampen her, hvad er det så, vi skal lægge mærke til for Bakken Bears? Hvor er de skal etablere sig? Jamen først og fremmest, så tror jeg, at de skal have stoppet Cholets hurtige spil op ad banen. Kan de få slået det i stykker, så har de vundet meget. Altså de er ekstremt atletiske og kan afslutte hurtigt, og de kan afslutte alle sammen. De er ikke så store, det snakker vi også om i optakten, men de er ekstremt atletiske, og de kan spille mange forskellige positioner. Kan de få stoppet det, Bakken Bears, så tror jeg faktisk, de forsvarsmæssigt kan være med. Vi får starting five for de to hold. Først Bakken Bears, som vi har set dem stort set hele året. Chris Kristoffersen, Nikolaj Iversen, Brandon Penn, Thomas Lærke og Kenny Barker. Og hvis vi ser på Cholet, så er det altså Claude Marquis, Rudy Shumbi, Lamaine Wilson, John Cox og Terrell Stockland. Og specielt John Cox og Terrell Stockland, Jesper, dem skal man lægge mærke til her. Ja, det er jo to guards og to uhyggeligt stærke guards. De kan kreere deres egne skud. De er meget, meget stærke skytter, og jeg ved, at Bakken Bears vil gøre alt, hvad de kan for at forhindre dem i at komme til åbne skud. Og det er meget spændende at se, om det lykkes. Og vi har rundet det før, Peter, men altså det mest scorende hold, i hvert fald indtil sidste runde i den franske liga, Juli. Det hold, som gerne vil op ad banen, men som også spiller rimelig struktureret. Jamen altså, det er jo det, der gør et hold rigtig godt. Det er, hvis de kan løbe, se om de har en chance for at score hurtigt, og så trække sig tilbage og spille organiseret angreb. Det er det, der tit går galt for hold. Det er, hvis de løber, så løber de hele tiden, så løber de ud over baglinjen. Det gør det her hold ikke. De er rigtig gode til at gøre begge dele. Så det er, altså det er topmandskab, de står op imod, men altså Hauge har jo fuldstændig ret. Tag fastbreaket fra dem, tag det hurtige spil fra dem, så har de altså en chance, Bakken. Og vi er altså så småt til at klare til at få sat tingene i gang. Chris Kristoffersen op, men franske vinterbener tippede, Brandon Penn kontrollerer bolden. Bakker. Over for Stocklen. Ja, der er ikke mange gange, der bliver afleveret endnu. 5 sekunder på skud og Lærke. Og Chris Kristoffersen med en anchor rebound. God start for Bakken Bears. Ja, faktisk et udmærket skud fra Lærke, siden han bliver helt fri, og det er et, han normalt sætter. Stadig Bakker på bolden. Iversen. Brandon Penn. Ind til Kristoffersen. Og så får vi en fejl. Faktisk udmærket tålmodighed af Bakken Bears her. Vi ser, at de får en angles rebound og spiller den rundt og spiller den ud til den åbne mand. Fejl dømt på nummer 11, Claude Marquis. Men Chris Kristoffersen, han gav vel nærmest et lay-up, ikke? Ja. Men jeg synes faktisk, det er meget positivt til at begynde med, at de får etableret Chris to gange nu. Pænden rundt om screeningen. Lang to og ingenting. Og det er det her. Det er lige præcis de her de første 4-5 sekunder. Stocklin ind til Marquis. Ind over Chris Kristoffersen. Rebound Kristoffersen. Og så er det Lærke. Og så får vi tempo op på banen. Lærke over for Stocklin. Og Thomas Lærke til Kuren. Kampens første 2 point. Og Thomas Lærke starter altså, hvor han slap i den sidste kamp. Bakken bærer sit halvbane pres. John Cox, Stocklin, og 3 point på hjørnet. Meget godt sat op. Han ved udmærket, han venter på at mod hjørnet. Det er et flot angrebsspil. Bakker.
og endnu en rebound til Marquis. Lidt synd, at Penn ikke har ramt nogle af de første to skud, fordi han har faktisk fået sig selv bragt i position meget fint til en afslutning begge gange. Shumby, og så får vi en fejl. Brænder altså trepointskud. God rebound af Lærke, og så får vi en fejl. Første fejl mod Rudy Shumby. Altså, jeg er bare ikke imponeret over Bakken. Altså, de afslutninger, de har fået, det har været gode afslutninger alle sammen. Der har ikke været stress på, de har ikke været nede i shotklokken endnu. Lærke. Over for Cox. Rundt om Cox. Rundt om Shumby. Spacerer igennem det franske forsvar. 2 point. Thomas Lærke. Altså, når han spiller sådan her, så han er jo... For det første er han underholdende, men det er afsindelig godt basketballspil. Flamaine Wilson. 3 point. Og det er vel det her i det internationale spil, Jesper. Man skal ikke lade dem få de her skud. Nej, man kan se, det er Chris Christoffersen, der står derude og skal dække en 3-pointsskytter op, ikke? Altså, det er hårdt arbejde for ham i dag. Får vi endnu en fejl. Begået af nummer 12, Terrell Stocklin. 2 skud, Chris Christoffersen. Jeg synes, de viser jo lidt, at de har en lille smule problemer med at få dækket op omkring altså Chris Christoffersen. Begge gange, at Lærke har scoret, har det været ude for en pick-and-roll-situation med Thomas Lærke. Og de ved ikke rigtig, hvordan de skal, kan man sige, få stoppet de screeninger og få byttet og få snakket om dem lige i øjeblikket. Nej, og det her, Lærke viser sit overblik, fordi han holder lige driblingen næste gang, hvor de fleste vil standes op og enten skyde eller aflevere. Der venter han lige, ser, hov, der er hul, og så spacerer han ind. Det ser meget let ud, men det er altså, fordi det er høj klasse. Banken bliver altså endnu en gang i pres. Claude Marquis over for Chris Christoffersen. Rudy Shumby. Cox. John Cox. Marquis, og så får vi et 3 sekunders kald. Claude Marquis har altså været for længe i feltet her. Og her ser vi vel også betydningen, Jesper Chris Christoffersen. Jamen igen, han fylder godt derinde. De var så lidt heldige i Bakken Bærs, at der blev dømt 3 sekunder, fordi det var faktisk en rigtig flot spilning af Cox. Men de er bange, når de kommer derind. Han skulle have taget til kurven under normale omstændigheder, men Chris hjælper godt. Og så blev der dømt 3 sekunder. Bakker på bolden, Iversen. Så får vi Bakker til kurven. Op over Marquis, tip. Chris Christoffersen. Og det er altså tredje gang ud af en pick and roll situation med Chris igen her. Og anden enkelte bånd til Chris Christoffersen. Stocklin begår skridt. Og banken der er altså nu med bolden og en lille smule momentum foran 7-6. Jo, de har haft tålmodighed. I alle deres angrebssæt har der været tålmodighed. Og det er det, der normalt sker i sådan nogle kampe, hvor man godt kan være overmatchet. Så kører man med på tempo, man ikke er klar på. Ja, vi ser Chris Christoffersens fornemme tip. Alle de mænd tager franskmændene skiftet ud. Claude Marquis er gået ud, og en er kommet. Amerikanske Justin Burrell. Screening Chris Christoffersen. Bakker. Ud til pennen. 3-points-forsøg. Det er godt, det der, Nikolaj. Ej. Nikolaj Iversen tæt på at slå bolden løs. Og Cox med bolden. Wilson. Ja, de bytter altså på screeningerne nu, Bakken. De er ikke bange for at få de her mismatches. Stocklin på baseline. Christoffersen tipper. Og Bakker endnu en gang på bolden. Bakker til kurven over for Cox. Blokeret af LaMaine Wilson. Afsindelig godt forsvar. Altså, virkelig godt læst, han kontrollerer bolden, og så går det den anden vej. Cox, Shumby over for Lærke. LaMaine Wilson, 2 point. Dømt på Thomas Lærke. Så får vi kampens første udskiftning på Bakken Bærs. Udgår Bakker og Penn, indkommer Salas og Andreas Jakobsen.
Så har vi altså fem danskere på banen på samme tid, hvor vi ser Thomas Lærkes to fornemme scoringer. Stocklund, Wilson, tre points forsøg, og han scorer endnu en gang. Jeg kan også se Ville på den anden side, tager sig til hovedet. De ved godt, nu skal Wilson altså dækkes op. Han har tur i den nu og har voldt store problemer for Bears. Lærke over for Stocklund, hele vejen ind, Thomas Lærke, og endnu en gang to point på venstre side af kurven. Rudy Schumpi. Og nu er det altså igen. Chris, han er nede i hjørnet sammen med Wilson. Og her igen, han når ikke ud. Slipper de. Nej. De slipper med strækken. Ivers med rebounden. Lærke op ad banen. Og så har de Kristoffersen i posten. Man får den her. Ah, der er skridt. Der bliver dømt fejl. Jeg synes faktisk, der er skridt heldigt. Fejlen dømt på Lamaine Wilson. Første fejl på Wilson. Ja, det var et tydeligt skridt, men heldigvis for os bliver der nok en fejl. Tak. På banen for Bakken Bærs Christian Lindberg, for Jolie kommer Lamine Kanté. Ind for Rudy Schumpi. Kristoffersen brænder det første. Men en ud af to for ham er jo også over overskudsnittet. Ja, de her de er meget gratis, og der skulle have været en turnover i stedet for, så smid lige den her i. Sådan på pladen. Og Bakken bærer stadig i pres, og Philip Thumann før kampen og sagde, at vi vil gerne presse dem for at tage noget tempo ud og noget tid af klokken. Jo, det signalerer altså også, at de ikke er kyste, de er ikke bange for det her franske mandskab. Stocklund, 3 point. Salerts trepointsforsøg. Tror du, der blev fejl på Christian Lindberg i rebound-situationen? Ja, men vel den slags fejl, man kan leve med. Ja, det er jo okay, synes jeg. Det var sådan en borderline. Altså, de skal lægge lidt pres på rebound også for at tage noget af det tempo i angrebsspillet. Vi lige så Terrell Stocklunds 3-point-scoring. Cox. Men de vil altså banke ved os her at komme højt op. Cox med 3-point-forsøg, Søren Ege med rebounden. Og Andreas Jakob. Det er flot spillet. Spillet ind. Morten Salerts, Andreas Jakobsen, arkitekten bag scoringen. Ja, jeg synes, Andreas Jakobsen i den her sæson har fundet sin anden ungdom, eller tredje, eller hvor mange det nu er, han har spillet afsindelig godt, og specielt i de her meget, meget vigtige kampe. Jeg synes virkelig, han gør det godt i år. Stocklund brænder, Ege med rebounden, og igen Andreas Jakobsen. Salerts helt til kurven, og 2 point Morten Salerts, og Bakken Bears op på 14-14. Og Jolie har bedt om timeout. I timeouten skal vi høre fra Bakken Bears point guard Kenny Barker. Kenny Barker, last time we saw your team, you managed to beat Kataya here on this court. What went right in that game? We knew we had to come out aggressive against them. They're a very good team, especially offensively. So we knew we had to play really hard defense and really aggressive. And on the offensive end, we just had to attack and make shots. How do you feel about, you know, the performance of this team, not only in that game, but in the entire season so far? I think we really stepped up. We worked really hard in the preseason on getting things right. And I think once the first game came, we really put in the extra effort to win the games. What can you take from those first wins in the season you haven't lost yet? You know, for this game, to play against such a tough opponent as Cholet today?
I mean, it's the same strategy against Kataya. You got to play aggressive, play really hard, and don't be shy about anything. And the confidence of the team? Yeah, the confidence has to be high, for sure. Ja, play aggressive and hard, det har han vel også gjort, når han har været på banen, Bakker. Bestemt. Altså, han tog kontrol fra første sekund og satte Bakken Bærs spil op, og det er ligesom, det har spredt sig, og det er det, det gør nu. Her vi ser statsene for Kenny Bakker mod Kataya, altså 20 point, 3 rebounds og 1 steal. Og vigtigst af alt, super forsvar, og så er han manden, som du siger, Jesper Mand, der kontrollerer bolden. Jamen, han er arkitekten, han er boldholderen, han er den, der tager ansvar og leder og fordeler spillet. Og utrolig vigtigt, Peter, ikke at have nogle point guards i europæisk basket, som du kan stole på. Det er jo tit det, der har været problemet for danske hold. Jamen, det bedste, der kan ske for det franske mandskab, er, at Bakken begynder at smide boldene væk. Men det har de altså ikke gjort indtil videre, at de spiller med tålmodighed, og det er altså nøglen til at stoppe det hurtige fastbreak-løb, som franskmændene gerne vil. Stockton over for Bakker, Wilson screener. Altså, det er et rødvildt Cholet-mandskab, vi ser lige nu. Det er, de får ikke de ting, de gerne vil have. Det går nu på skud, og Chambi, lang træer. Brandon Penn henter den der. Lang scoring. Ja, det gjorde han. Andreas Jacobsen, Tony vil gerne have den i posten. Altså, det er Bærs, der styrer tempoet derinde. Det er dem, der bestemmer i øjeblikket. Bakker ind i feltet. Salers, 7 på skuduret. Salers. Søren Ege, langt ord. Det er ingenting. Og Schumpi den anden vej. Et godt kom hjem af Salers. Pharrell. Ege på rebound. Det, jeg synes, man skal lægge mærke til også, det er, at de er meget... Så får vi Rudy Schumpi. Og en fejl på Søren Ege. Men endnu en gang meget godt signal her. Søren Ege, der ikke giver noget gratis. På trods af, at han tager chancen for at få et stempel lige i hovedet her. Jeg tror ikke, det er fejl, skyld, han misser det her dunk. Men prøv lige at se, hvor højt han kommer op. Bum! Får han om overhovedet? Det tror jeg. Ja, han rammer faktisk hans hoved. Men første bakken bliver turnover. Ja, første turnover, der giver et fedt løb. De har smidt en enkelt bold væk, men ja, første farlige turnover. Og vi kan også se med det samme, at de straffer det. De må simpelthen ikke have de her afleveringer på kryds af banen, som franskmændene har læst. Men det, jeg synes, man skal lægge mærke til også, det er, at de skyder meget udefra Cholet her i starten, men de er ikke særlig villige til at gå efter angrebsrebounden. Altså, Bakken Bærs skal rimelig let kontrollere forsvarsrebounden. Vi har set, at Chris Christoffersen har taget en masse, Brandon Penn har taget. Så det er egentlig... Altså, kan de prøve at skyde udefra, og de så har en dårlig skuddag, så... At han lykkedes altså franskmændene at få det her tempo på, hvor det lige går for stærkt. Det er 2 turnovers i træk, og det er så noget, der også får det der momentum til at svinge den anden vej. Iversen bytter med Salers. Salers, der altså er kommet ind og leveret 4 point og en super godkendt indsats. Som vi til kurven, over Søren Ege og 2 point. Deres Jacobsen hele vejen ind. Og så smider de den væk igen. Chatfield. Wilson mener, at de fejler, kigger lige bebrejdende på dommeren. Det var de onde øjne, det der. Ja, det var det. Pharrell, John Cox. Franskmanden er altså med 4 amerikanere, og så er Rudy Chambi på banen. Han skal have en timeout nu. Spillet lige nu kører fuldstændig, det er helt vendt rundt. Tempoet er lige blevet en tand for højt på Bærs lige nu. Ja, de 2 ting, vi har talt om før, de ikke må gøre, smide bolden væk og give angers ved bounce. Det er lige præcis det, jamen det er det. Og så er man nede med 6 point. Bakker og får en blokering af Chatfield. En sadderet afslutning her. Det er... Og bolden er altså ude til Bakken Bærs misforståelse mellem Cox og Chambi. 3,3 sekunder tilbage af første periode. En over midten mod Chatfield, op på pladen, og så får vi 2 point. Søren Ege, som signalen løber ud.
Bakkenberg skal gå til pause her efter første periode, nede med 4 point, 20-16, men vel i store perioder, Jesper, en fantastisk god periode af Bakkenberg. Jamen de første 8 minutter var vi fuld af forundring over, hvor godt de spillede, hvor godt de styrede spillet, og så er det som om, at da savnet af Chris blev for stort lige et øjeblik, jamen så kostede det med det samme. De taber hovedet de sidste 2 minutter, og derfor er de, altså de er point, det er ingenting, men det er de sidste 2 minutter, der gør det. Og vi ved jo fra Katar-kampen, Peter, at når Chris Kristoffersen er på banen, den del af kampen, den vandt de altså med 18 point. Når han ikke var på banen, så tabte de med 10. Jamen han er afsindig god i forsvaret. Vi skal ned til Simon Johansen, der har fanget forbundets formand, Miv. Ja, det er rigtigt. Jeg står her med Danmarks Basketballsforbunds bestyrelsesformand, Michael Honoré Bloch. Sådan en europæisk kamp, eller dansk hold i Europa generelt, hvad betyder det for dansk basketball? Det betyder jo, at vi får et bevis på, at vejen dertil ikke er så lang, som den har været tidligere. Det her, de her resultater, som Bakken laver, gør jo, at de andre klubber også får en lidt større selvtillid. Der er ikke så langt længere, som der har været. Er det noget, vi kommer til at se mere til? Vi har jo ikke været vant til at se det i Danmark så meget, det her med danske hold, der gør så godt i Europa. Det kan man jo håbe på. Altså, nu har Bakken jo en fantastisk succes i år, og det gør jo formentlig, at de har endnu mere blod på tanden til næste år. Og det kan jo være, at der er andre, der prioriterer midlerne og bliver i stand til at gøre det også. Vi ser danskere klare sig godt i europæiske ligaer. Vi ser nogen, der potentielt, hvis alt klapper, kan gå hele vejen til NBA. Vi ser et dansk landshold, der også begynder at ligne noget nu. Er det bare os, der er jubeloptimister, eller er dansk basketball inde i en usædvanlig god udvikling? Ja, det er helt sikkert, at der er rigtig mange steder, hvor der er meget, der læser vores vej. Det kommer på baggrund af 15-20 års arbejde i klubberne på at løfte niveauet, både rent sports, men også organisatorisk. Og det er nogle af de frugter, vi høster nu. Tak skal du have. Ja, altså forbundets formand her, Michael Bloch, som taler om det at spille Europacup. Og der har jo været hold ude før at spille Europacup, Jesper, men det er længe siden. Hvor meget betyder sådan en satsning, synes du, for dansk basket? Jamen, den betyder utrolig meget, specielt når det går så godt, som det gør her. Altså, det er jo en satsning, kan man sige, ikke? Og det er jo sådan lidt noget brist- eller bæreagtigt, og i øjeblikket, der bærer det i den grad for Bakken Bears og for dansk basket. Wilson. John Cox. Langt 2-pointsskud. John Cox. Og åbner altså en 6-pointsføring op til Cholet. Og jeg må sige, at holdet kun skyder udefra, så skyder de rimelig gode procenter i øjeblikket. Altså, de rammer der skud lige nu, men jeg synes heller ikke, at forsvaret er helt så tæt på, som de skal være. Lærke over for Chatfield træder under. Chris Kristoffersen tipper. Penn har sidste hånd på bolden. Og en svær afslutning fra Lærkes side. Og den tålmodighed, de havde de første minutter, den synes jeg altså er gået lidt fløjt i de seneste par minutter. Penn over for Cox. Og Cox smider bolden op til Burrell, som altså ikke helt kan afslutte, og så får vi Bakker i den anden ende. Ja, men de er ringe franskmændene. De er 0 for 2 på dunk. Iversen træder under, og 2 point. Får lige Justin Burrell op i luften. Ja, og får lidt ro på. Altså, det er det, de mangler lige nu. Det er simpelthen lige få. Et par stop, og altså lige en lille smule, hvor de får troen på det igen. Her er Schombi med et superscoring hen over Chris Kristoffersen. Det går bare så stærkt. Altså en flot scoring af Nikolaj Iversen i en ende, og ja, halvanden sekund senere, så et drive til kur med en flot finish her. Schombis 6. point i kampen. Bakker følger ham jo rigtig godt til dørs. Det er virkelig svært at lægge den i. Kommer helt om på den anden side af pladen, før han når at slippe bolden. Lamine Wilson sætter sig ud, og ind på franskmændene kommer nummer 15, Steve Houlihan. Vi kan lige så godt få det ud. Houlihan, det hedder han. Han hedder Steve med dobbelt E. Houlihan. Nikolaj Iversen fra Kenny Bakker. Chatfield. Over for Lærke. Ind til Justin Burrell, og han laver skridt. Ja, for at klappe bag i. Det er godt, Chris. Men
Men Chris Kristoffersen er simpelthen så vigtig for det her hold defensivt. Altså han fylder, altså han er jo kæmpestor, og han bruger sin størrelse rigtig godt. Der skal ikke ret meget til, han skal ikke bevæge sig ret meget for at virkelig tilbagelægge nogle meter. Og de er bange for ham derinde, det kan man se lige så snart han er der, så bliver det sværere at afslutte. Iversen bakker. Og angrebsmæssigt, de her screeninger han sætter, altså det er ham, du pegede på det før, altså det er hans screening op på toppen, der gør, at Lærke bliver fri. Bakker. Misser layuppet. Cox ind over midten, Shumbi. 3 points forsøg. Kort, Brandon Penn med rebounden. Og så får vi en angrebsfejl. Hvor er det synd, han ikke afleverer bolden til Nikolaj Iversen, der er helt fri til højre for Brandon Penn. Jeg ved ikke, om vi kan se det på billederne her. Og John Cox, han har altså god position her. Og vi kan se, at Iversen måske tager venstre i billedet. Nej. Men han var fri. Han var helt fri. Men allerede nu tegner der sig et billede af, hvad det er, franskmændene gør. De skyder. Ja, det er 11 trepointscoringer, de har sendt afsted nu. 10 i første kvartal alene. Og det er, fordi Chris er derinde, så er det altså nemmere at få sit skud udefra. Zumbi ind til Burrell. Mod pinden. Højre hånden. Og et lille husskud. 26-20. Der ser vi simpelthen bare Brandon Penn, han bliver simpelthen bare molestreret fysisk der. Altså han bliver bare taget ind til kurven, og så bare en lille skub hook henover. Ja, og det gør du ikke med Chris, fordi han, for det første er han tungere, og for det andet, så kan han nå lækker, men her der bliver han altså nærmest blokeret væk af sin egen medspiller. Cox ind over midten. Finder Chatfield. Til Cox. Op på pladen, og igen Chris Kristoffersen. Jamen lige præcis, når Chris er derinde, så bliver de her skud lige pludselig. Nej, der kommer den her store skygge, så er det ikke så let at lægge den i. Noget af det, jeg synes, der er allermest positivt måske på banken, det er, at Chris har ikke fået nogen fejl endnu. Fordi han har det jo indimellem med at få en del fejl, men det ser ud som om, at de kan bevare ham i kampen nu her. I hvert fald så længe han har luft til det. Ja, det har jo været sådan et tema i hele Chris Kristoffersens karriere, at jo større og jo bedre modstanden er, jo bedre bliver han selv. Han er en af dem, der virkelig har lidt under bare at være større end jeg, og han har fået kaldt så mange fejl, bare fordi han er stor. Så jeg tror, han elsker de her kampe, fordi han der synes, at han kan få lov til at bruge sin fysik. Andreas Jakobsen kommer ind i stedet for bakker og starter med at smide bolden væk. Og vi ser altså lige nu et par bakkebærspillerne, der råber lidt af hinanden. Lidt for mange turnovers, lidt for mange spiller. De spiller heller ikke godt lige nu. De er kun bagud med 6 point. De skal være glade for, at hullet ikke er blevet større, fordi de har taget mange dårlige henover, hvis det stopper Iversen med rebounden. Andreas Jakob. Tænker på trepointsskuddet. Ahoyo Fat dækker fremragende op. Og Brandon Penn med... Jeg skulle lige til at sige, at nu kommer timeouten. Jeg kunne godt tænke mig, at der kommer timeout med. Ville Tuominen har set nok. Bagud med 6 point, 26-20. Vi skal ned og høre fra Bankværs Thomas Lærke, den træder frem før kampen. Thomas Lærke, sidst vi så, at der var det imod Qatar, I formåede at få en stor sejr her på hjemmebane. Hvad var det, der gik godt for dig og for jer i den kamp? For os, der var det, at vi var forberedt. Vi vidste, hvad de gerne ville, og vi vidste, at vi skulle tage væk fra dem. God scouting, god gameplan fra trænerne. For mig, der var det, at jeg spillede rigtig dårligt kampen forinden, så de havde ikke nogen scouting på mig sikkert. Så jeg fik lov til at stå helt fri og skyde osv. Jeg ramte mine skud, og jeg scorede, og jeg var med i kampen, så det var ikke noget, altså. Det var min dag. Men hvis nu Solissa har kigget på bundet fra sidste gang, så er de garanteret sat et par krydser ud for dit navn. Hvordan bliver det, hvad bliver det her for en kamp for dig nu, hvor der måske også er nogen, der har forventninger til din præstation? Jamen, min primære opgave på det her hold, det er min træner bare fortalt mig, hvis jeg skal gøre nogle forventninger om at spille meget, så skal jeg dække forsvar. Min primære opgave er at være forsvarsspiller og stoppe det andet holds bedste angrebsspiller. Alt hvad jeg skal gøre i angrebet, assist, point, hvad som helst, det er bonus. Så det er jeg koncentrerer mig om at spille forsvar, og så ser jeg, hvordan kampen går, hvordan de lader mig stå fri til at skyde. Jeg lærker, at koncentrere sig om at være forsvarsspiller. Det er vel meget god attitude for nogle spillere som ham. Ja, fremragende. Og heldigvis kan vi se, at han også kan vil angreb og kan angreb. Og det var ham, der bare
er bæres i starten af kampen i dag. Kristoffersen på pladen. Iversen henter rebounden. Jakobsen. Iversen ud til pinden. Tre point forsøg, og endnu en gang intet for Brandon Penn. Nej, det der skete, kan man sige, mod Kataja, hvor de spillede fantastisk, det var jo, at alle spillere på Bakken Bears leverede. Alle scorede, alle bidrog til noget. Og i øjeblikket, der synes jeg ikke, at Brandon Penn han leverer det, som han i hvert fald gjorde mod Kataja. Nej, altså jeg så jo faktisk og savner Lærke derinde, fordi han spillede med noget at gå på mod, og viste, at han var altså ikke bange for at tage den til kurven. De mangler noget styring derinde, synes jeg, lige nu. Stocklen forbi Andreas Jakobsen. Fejl dømt på Andreas Jakobsen. Ej, det er godt set. Penn stjæler den. Hen over HU Fat. Nej! Morten Thaler spiller op og brænder. Ej, det er det, men man har ikke råd til at smide de her chancer væk. Stokle. Sailors på rebounden. Andreas Jakobsen. Ude til Iversen. Jakobsen ind til Chris Kristoffersen. Og han begår skridt. Men er rigtigt sat op, og Chris var fri. Afleveringen bliver bare en lille smule uskarp. Og det er selvfølgelig en konsekvens af, at de er så hurtige og så fysiske derinde, at Andreas Jakobsen er nødt til lige at overplacere afleveringen en lille bitte smule. Og vi ser Brandon Penn. Men de er altså også nu den anden versal, altså er upresset, men den første. De giver altså ikke op franskmændene HU Fat tilbage på contestespillet. Chatfield. Stocklen. 3 point. Hvor er han en dygtig skytte. Altså, han er presset i det skud her, og han virer ikke en tomme fra sin normale teknik. Andreas Jakobsen svar igen. 3 point. Andreas Jakobsen. Og der ser vi noget af bark og styrke. Han bliver dobbeltteamet. Der kommer to spillere, hvor man splitter det fuldstændig. Ja, altså, han viser virkelig, at han er meget, meget fysisk stærk. Som vi Chatfield forbi, trækker en fejl på Andreas Jakobsen. Anden fejl til Andreas. Det er godt lige her, at det er Salas, der nu skal dække Wilson op. Nu bytter de godt nok på screeningerne. Zombi. Så det er noget af det her, de gerne vil Bakken bære. Så 2-3 driblinger og et skud lidt ud af kontrol. Det er meget godt taget med, Andreas. Fejl dømt på Rudi Zombi. Der ser også Ville, han puster altså lige luft i kinderne, fordi han vidste godt, det her det kunne lige så godt have blevet en turnover. Men det her var den første fejl dømt på Jolie. I den her periode, hvilket også i første periode, de trak rigtig mange fejl, viser lidt om aggressiviteten i hvem der styrer spillet. Det positive her, det er, at Bakken Bears kun er bagud med 6 point, altså kort før halvlejen her, og de har jo ikke rigtig spillet lige så godt, i hvert fald som de går mod Kataja, så kan de finde det spillet frem igen, jamen så er de jo fuldstændig med i den kamp her. Præcis. Bakker ud til Iversen, 3 point. Wilson med rebounden. Stocklen. Hvor er det godt spillet ind til Wilson. Søren Eberten tippet ud. Iversen den anden vej. Til Bakker. 2 point. Kenny Bakker assisterer Nikolaj Iversen. Jamen Nikolaj Iversen, han er bare så dygtig all-round spiller. Det er tit, man ikke roser ham nok, fordi han binder altså det hele sammen. Det er godt, Søren. Den tog han hele vejen, den fejl der. Han vidste, at han blev den fejl. Og godt, ja. Altså. Ikke noget usportsligt overhovedet, men en god, solid, hård fejl. Den er vi ser først Bakkers
super fine lay-up her. Og der ser man, hvordan man altså kan drage nødt af at smutte den anden vej rundt om. Asvejen er blevet blokeret fuldstændig. Og så ser vi Søren Ege og Terrell Stockland. Som du siger, Hauge, han følger ham med ned. Altså, der skal ikke nogen mulighed for, at han kan lave et 3-point play. Præcis. Desværre ser det ud som om, man befinder sig meget godt på straffekastlinjen, selvom holdet som hold ikke rammer straffe. I hvert fald ikke, hvis man kigger på statistikkerne. Er ikke det dårligst skydende straffehold i hele Euro Challenge? Ja, det er rigtigt. Og det næst dårligste, de er også på banen. Ja, det skal vi ikke snakke om. Nej, det er rigtigt. Men 52,8% skyder de i den her Euro Challenge. Bakker på bolden. Der er over til Salat, 3-poingsforsøg. Shumbi, Cox. Ind til Marquis, og så får vi en fejl på Søren Ege. Og den her gang var han så ikke stærk nok til at trække armen med ned i Peter Wang. Nej, altså det er nu roser han før for at følge den til dørs her. Der følger han ikke rigtig andre steder hen end op i turen. Kommer lidt for sent. Ja, altså har Claude Marquis vil bare nogle lidt større arme til Real Stockton. Han er for stærk her, han kommer på siden af ham, og der er ikke... Han prøvede at hænge fast, ja. Det kunne ikke lade sig gøre. Nej, der var styrkeforskel, og så er han simpelthen lige et halvt sekund for langsom. Så Søren Ege sætter sig ud, og ind kommer Chris Christoffersen. Vi har også fået Brandon Pinn tilbage på banen, i stedet for Nicolai Iversen. Men var det synd, at nu var det først Nicolai Iversen fra det ene hjørne på en 3-poinger, og så var det Morten Salers på den anden side. Havde de ramt dem? Ja, fordi de er sådan set frie nok, og der synes jeg egentlig, at bolden har bevæget sig lidt, og de bliver med tålmodighed, så får de bedre afslutninger. Men det er jo det, der adskiller de rigtig gode hold, for de er knap så gode. Det er det her med, at man kan stresse dem så meget og tage dem af deres... Over til Kliskestoffet. Nej. Tak. Så går vi 2 point i 2 omgange. Det var nærmest en amerikansk takling, det der, var det ikke det? Airballet han i lave. Hvad sker der på den første? Vi ser den altså her. Og måske en lille smule bange for at træde på Claude Marquis, men helt skidt der i hvert fald. Det er ikke dømme. Det er 2 point. Det er smukke 2 point. Og han er bedst i dag efter skridt. Åbenbart, og han griner selv af det. Og så Manuel Sousa, den franske træner, havde kun hovedet. Fremragende forsvar, det er Stockland ind i feltet, over til Marquis, under kurven, den brænder han. Wilson, sådan, Christoffersen, og så har vi bakker den anden vej. Han har Brandon Penn med. Og så sæt den her. 3 point på siden. Nej. Bakker med tip. Ej, hvor er det ærgerligt. Og Marquis med rebounden, Shumbi. Til Cox. Stockland, 3 point. Altså, han må ikke få lov til at stå. Altså, det må være lærepengene. Det er tredje træer, og det er det samme sted. Det er over på højre side af kurven. Han befinder sig rigtig godt derovre. 37-27. Smiling til Christoffersen, Lærke. Så fint, John Cox med et lille kors. Hvor er det godt. Og hvor er det synd, Chris ikke griber den her. Det er godt kreeret af Lærke. Til rette for Christoffersen, som ikke kan holde den. De kan ikke se dommerne. Her vi ser Chris Christoffersens blok. Fremragende forsvar. Philomene Wilson. Og hvis Bakken får bolden i den anden ende, så tror jeg, det er en gave. Her vil altså se Terrell Stockland med endnu en træer. Nej, jeg mener, det er fuldstændig rigtigt. Det er Chris, der selv fyrer bolden ned på sit eget knæ og ud over baglinjen, så vidt som jeg kan se det herfra. Cox, Stockland, Bakken ved at sige et lille zonepres. Og Cox forbi Salerts. Over til Salerts. Nu skal de lige holde hele sidste minut her. Altså, kan de få et forsvarsstop nu, og så måske en scoring i den anden? Så kan man gå til pause stadigvæk og have snor i dem. Scorer de nu her et par straffe og måske en træer anden, så bliver der altså lidt langt væk. Ja. John Cox er altså på straffelinjen på grund af holdfejl. Det var 5. fejl til Bakken ved at sige i den her periode. Man
ifølge de scouting reports, som Bears har lavet, så er Cox faktisk den spiller, man havde mest respekt for, den spiller, man ville prøve at tage ud af kampen. Det kan man sådan set sige, det lykkedes. Han har ikke haft en stor betydning. Men der er så desværre andre, der har fået lidt friere tøjler. Det skal stoppe den på rebounden. Der så vi så, hvorfor de er det dårlige skyde med straffehold i hele Euro Challenge. Ja, hvis The Man ikke kan ramme en enkelt af de to, så har man da et problem. Skal der ske noget? Og det er godt kottet af Salers. Bakker til en kottende Morten Salers, som scorer endnu to point. Så går han lige en fræk bag om ryggen aflevering. Men du har ret, Hauge. Et stop her, og så lige to point, så er man fuldstændig med. Så får vi tre point, Lamaine Wilson, og det har altså, så får vi en timeout til Bakkenbærs. Det har altså været akilleshælen på Bakkenbærs, at de ikke har kunne kontrollere de her tre pointskud. Ja, det har kommet fra flere forskellige sider, men altså Wilson har vi jo i hvert fald set gøre det, så det er ikke godt, at han står fri igen. Ja, så vidt jeg husker, så er det Stockton og Wilson, der har scoret alle deres træer. Lad os høre, hvad Mille Tumminen har at sige. Now, we got 25 seconds. They don't have team fouls, so we gotta go early. We go press break. You understand what it means? Press break. I want three guys in the line and do it right. Then we get across half court. We go first time we go with 12. We go with 12. If it's a foul, it's a foul. I want Chris to set a flat screen in the middle of the floor. And then it's just your decision. Then if it's sideline, we run normal sideline with Thomas running the last horns. Let's get a good one. Let's go, man. Let's go. Ja, Peter, han snakker altså om, at de skal gå lige smule tidligt her, fordi de ikke er i holdfejl, franskmændene. Ja, og det kan jeg godt forstå, at de vil gerne have, at franskmændene kommer op, men jeg kunne egentlig godt tænke mig, at man holdt bolden og lod være med at afslutte. Jeg vil rigtig gerne have, at man slutter med det sidste skud. Der er 25,5 sekunder tilbage. Altså kontrollere angrebet her. Lad være med at angribe, medmindre der er en fuldstændig åben mulighed. Og det her med, at man siger, at vi skal gå på 12, altså når der er 12 sekunder tilbage. Det kan godt gå hen og bide en igen, hvis man får afsluttet en dårlig afslutning, men det giver altså tid nok. Ja, samtidig kan man sige, at den timeout, de to her, gav jo Cholet mulighed for at sætte et pres op her. Så først skal de igennem det pres her, og lad os se, om Barker han ikke godt kan kontrollere bolden. Barker over for Stockland. Ind i Bakker til Kuhn, lille bud hen over Magi. Og John Cox med 7 sekunder. Godt forsvar af Morten Salers. Ja. Den vil ikke have talt, og man så har scoret. Vi går til pause. Bakkenbærs 31, Cholet Basket 40. 9 point, Jesper. Ja, og altså, jeg synes, det er utroligt psykologisk vigtigt, det der med, at de lige kommer under de 10 point inden pausen her, og en flot scoring af Barker, der netop giver den her 9 points forskel. Hvad skal de gøre, Peter, i anden halvleg, hvis de skal tilbage i den her? Jamen, de skal gøre det, de gjorde de første 8 minutter. De skal kontrollere tempoet angrebsmæssigt og forsvarsmæssigt, skal de sørge for at komme hjem. De ved sådan set godt, hvad de skal gøre. Spørgsmålet er, om de kan eksekvere det. Vi er tilbage om et øjeblik. Vi skal lige have et par reklamer.
tilbage i Aarhus med Eurochallenge-kampen mellem Bang Bears og Cholet Basket. Altså Bang Bears nede med 9 point her i pausen. Og jeg vil ikke sige en rodet første halvleg, en intens første halvleg. Vi har kigget lidt på statistikken, Jesper. Noget, der springer i øjnene? Ja, det er faktisk meget sjovt at se, at Bakken Bears kontrollerer fuldstændig rebound-situationen. De har smidt for mange bolde væk. Det har kostet dyrt. Samtidig med, så Cholet, de har været fantastisk godt skydende. Ikke mindst fra 3-pointsdistancen. Og Peter, hvad skal man gøre? Altså, man kontrollerer rebound-spillet. Man kan selvfølgelig være med at smide nogle bolde væk. Men hvad kan man gøre mod de her... Jamen, det er det, du siger. De skal lade være med at smide bolden væk. De har smidt 8 bolde væk. De har givet 12 point i den anden, men de har ikke selv scoret endnu på et fast break. De har givet 12 point væk. Det er de point, du har ikke råd til det, så du er nødt til at lade være. Lad være med at smide bolden væk. Kontrollere tempoet. Defensivt, kan de komme længere ud, nu når der er blevet skudt sådan? Har de råd til det? De giver noget andet væk. Altså, der er to spillere, der har ramt 3-point-scoren. De har ramt 7 til sammen, så nu ved man godt, hvem det er, som man er nødt til at komme ud. Der er, Wilson er på venstre side, og hvad hedder han på højre side? Stockland er på højre side. Altså, de to spillere, dem skal de i hvert fald komme ud til. Nu er der nogle andre, der må straffe dem. Men lad være, kontrollere tempoet, og lad være med at smide bolden væk, så kan de godt hente det her. Her i pausen skal vi se et indslag, hvor vi har fulgt Bakken Bears erhvervs- og sponsornetværk på turen til Leiden i Amsterdam. Hos Bakken Bears har man som erhvervsklub med tiden opbygget et stort og solidt sponsornetværk. Til hver hjemmekamp i Vejberiskovcenteret bydes de mange sponsorer indenfor til både hygge og forretning. Til sådan et almindeligt sponsorarrangement, der starter vi mellem 1,5 time og 2 timer inden kampen, hvor sponsorerne tjekker ind og får mulighed for at få noget at spise og får også adgang til vores bar. Og der er typisk mellem 150 og 400 sponsorer. Det kræver selvfølgelig nogle ressourcer at få det sparket i gang, både økonomisk og menneskeligt. Så vi har et crew, der møder ind 5 timer før kampen starter, møder 5-6 mand ind og går i gang med at dække borde og hænge flag op og gøre klar til kampen. Det er klart, der er en stor omkostning ved de her sponsorarrangementer, men man kan sige, at hvis ikke vi afholder den omkostning, så har vi heller ikke indtægten. Det er de her arrangementer, der gør, at sponsorerne synes, det er fedt at være en del af Bakken Bears. Jeg tror helt grundlæggende ikke, det er på grund af basket. Jeg tror, det er fordi, at herude har vi et netværk, som består meget atypisk faktisk inden for sportsverdenen. Det er beslutningstagerne, der kommer her. Og det gør, at det er meget, meget nemt at lave forretning herude. Det, vores sponsorer får ud af det, det er et netværk. Det er et netværk, hvor sponsorerne godt kan lide at komme. Og rigtig meget af vores salg, det er faktisk sponsoren, der sælger for os. Så, som siger til deres netværk, prøv lige at høre, det her det er super fedt. Det skal I også være en del af. For mig så er netværket, hver gang jeg er herude, så skal jeg helst tage en 2-3-4 visitkort med hjem. Der er mange, der ser netværk som det at socialisere sig, og det er jo en stor del af netværket. Men det fede ved netværket er jo, når du formår at lave nogle aftaler, du glemmer at lave forretninger på bagefter. Og så går der jo noget tid, for man skal jo være der hele tiden og hele tiden og hele tiden. Og når du så har været, og du er blevet kendt af det, så kommer der på et eller andet tidspunkt, hvor tingene kommer lidt af sig selv. Og det er jo der, hvor den der følelse af, at det nærmest er familiært, den begynder at tage over i forhold til alt det, du kom for at starte med. Ikke? En af de markante personer til Bakkens sponsor-events er bestyrelsesformand Claus Hummelhoff, der har været og stadig er en essentiel del af Bakken Bears status som sund erhvervsklub. Hvorfor jeg kaster mig ud i det her, er jo lidt mærkeligt, fordi jeg aldrig synes basketball er en særlig spændende sport, før jeg rigtig kom til at se det. Men da jeg så først så den dedikation, disse spillere, disse ledere, de mennesker, der var omkring Bakken Bears havde, jamen så blev jeg egentlig fanget af det, og så kan man sige, så er det blevet værre og værre år for år. Jamen det er Claus, der har været bagmand bag at bygge den her erhvervsklub op til der, hvor den er nu. Da Claus kom ind, der stod vi i en forretningsmæssig krise, kan jeg vel godt sige. Vi manglede en formand. Vi var på det tidspunkt lige besluttet at flytte på Atletiaen og spille vores hjemmekampe, men det var den sommer, hvor vi flyttede, og Claus trådte til, og det er hans drive og energi, der har gjort, at vi kunne bygge det op, sammen med skiftende sponsorer og sælgere gennem tiden, og folk i netværket. Men det er Claus, der har været driveren på opbygningen af det netværk. Altså, den udfordring, jeg ligger i, det er, at det altid kan gøres bedre. Ikke nødvendigvis større, men bedre. Vi har et meget stort erhvervsklub, et meget stort netværk i dag, og så er det egentlig bare et spørgsmål om, kan vi få det netværk til at fungere bedre. Jeg spekulerer ikke så meget i, om vi skal være 500 eller 1000 i det. Vi er måske til i dag, er vi omkring 280. Og det er ligesom rammerne, vi har for det i dag, og det, de rammer, vi må indordne os under. Hvis vi bliver mange flere, så tror jeg, det personlige og det der engagerede og med at knytte kontakter mellem de enkelte sponsorer bliver sværere at gøre. Så vi har et netværk i dag, hvor jeg vil sige, at vi måske er tæt på at ikke vil have flere end lige nu, før vi får nogle bedre rammer til. Altså på det her sted, der er nogle naturlige begrænsninger i forhold til de mursten, der er. Der er plads til 500 spisende VIP-gæster. Og
og det er klart, der når vi et mål, hvor vi, hvis vi når derop, så når vi en grænse, hvor vi måske får svært ved at udvikle det videre her. Så målet på sigt, det er selvfølgelig, at vi bygger vores egen hal med plads til 800 spisende måske, og så tilsvarende flere tilskuerpladser. Med et erklæret mål om forbedringer og udvidelse er succesen på banen vigtig. Men lige så vigtig er opretholdelsen af klubbens netværk samt den erhvervsmæssige styrke. Jamen, jeg tror, netværket er altafgørende. Vi kunne sagtens blive nummer 3 eller 4 i et par år, hvis bare at det var gode arrangementer og gode kampe. Det er klart, det er selvfølgelig fedt at vinde, også for sponsorerne, men vi kunne sagtens drive det her videre, uden at vi nødvendigvis vinder DM hver eneste år. Jeg ved det ikke rigtigt, hvor vigtigt det er at vinde hver gang, men jeg har sagt fra starten, at noget af det, der tiltalte mig ved Bakkenbærs, var, at de vandt normalt. Og så tabte de indimellem, og det er jo helt naturligt, at man også kan tabe indimellem, for det er ikke spændende. Men selvfølgelig er det da vigtigt, at du vinder flere kampe, du taber. Jeg siger nogle gange, det er forskellen på succes og fiasko. Hvad er der ved at gå på stadion og tage 1-0 i møghamrende regnvejr, så er man ikke godt med at komme hjem. Hvis man her har vundet 82-81 efter en nervepirrende fjerde periode, og man kan sidde inde i tørvejr, jamen det er noget helt andet. We're not playing with our intensity, we're jogging. Er tilbage i Aarhus, hvor vi starter med at tage en tur direkte ned i omklædningsrummet for at høre, hvad Ville Tummelen har sagt til hans spillere. We're not playing with our intensity. We're jogging instead of running. Our wings are not coming to the ball, they're running away from the ball. Our big guy, when he's rolling inside, or the lift man, he's not really coming to the ball. I'm kind of going, but I don't really want the ball. If you're halfway, then the help guy can play two guys. You need to get open, you need to want the ball, you need to come to the ball. On the seal, really give that target, make them react. We're playing really passive, really passive.
Ja, hvor vi er ved at være klar til anden halvleg, så ser vi kort på statsene. Og Jesper Hauge, du talte om rebound-spillet og Bakken Bears. Ja, altså rebound-spillet, der fører Bakken Bears altså stort, kan man sige, 23-14 i den statistik her. Så det har de egentlig rigtig godt kontrol over. Til gengæld så har Cholet altså været vanvittigt godt skud, specielt udefra. Og det er jo det positive det her, ved det her. Bakken Bears skulle stoppe deres skud udefra, og det ved de, at det skal de altså gøre nu her. Morten Salers, i billedet fangede vi på vej ind til anden halvleg. Morten Salers, hvad har I talt om i pausen for at komme tilbage i den her kamp? Jamen altså, vi spiller lidt nervøse, lidt passive, både i forsvaret og angreb. Så vi snakker om at bare give en fuld gas. Altså, der er ikke noget pres på vores skuldre. Altså, hvis vi vinder, så er det jo en stor sejr. Men vi skal ikke vinde. Altså, det er sådan en kamp, som det vil være stort, hvis vi vandt. Men der er ikke nogen, der regner med, at vi vinder. Noget af det, Cholet har succes med, det er at skyde udefra. To spillere har ramt 7 ud af 9 træer. Hvordan vil du lukke ned på det? Jamen det var selvfølgelig også noget af det, vi snakker om, at vi kan ikke give den der free catch and shoot, hvor de allerede står med fødderne klar. Altså vi skal ud og presse dem, og så hvis de dribler og så skyder derefter, så må vi leve med det. Og altså Morten Salers, en af første, han har i store Bakken Bears profiler. Bakker, 3 point. Lærker, så får vi Stocklin i fuld fart. Og han laver en fejl. Kenny Bakker, så får Stocklin 2 straffe. Men altså, det er simpelthen ikke, det er ikke godt nok transition-spil. Det er Kenny Bakker, der skyder, og det er ham den eneste, der når at komme hjem. Altså, der skal man have sin defensive balance i orden. Ja, for lige at tage det også, det angreb, som Bakken Bears havde her. Altså, Christian får faktisk bolden med Stocklin, altså deres lille guard på ryggen, og han vælger, og han er faktisk ret tæt på gården, han vælger faktisk at spille den ud til Brandon Penn til et 3-pointsskud. Det synes jeg faktisk er lidt ærgerligt, fordi den skulle han have taget til gården i stedet for. Jesper, når man ser sådan to hold her, og som jo virkelig, nu fører de godt med 9 point, men som spiller lige op. De spiller i to forskellige ligaer, og også lønmæssigt er de i to forskellige ligaer. Kan du prøve at udvikle, hvor meget tjener sådan nogle franske spillere i forhold til de danske spillere? Ja, men altså, de er jo rigtig, rigtig godt. For det første er de alle sammen fuldtidsprofessionelle. Hele deres organisation, og vi har hørt også her inden kampen, at klubben får massiv støtte fra både klubben, kommunekassen og byens kasse. Men de har jo amerikanske spillere på bænken her, der laver en 9-10.000 dollars om måneden. Og det er jo ikke i nærheden af det at de amerikanske lønninger er i Danmark. Her vil få Chris Christoffersen på pladen, godt sat op af Kenny Bakker. Ej, det er pænt løn, altså 10.000 dollars om måneden, det er jo deres dårligst lønnet, altså det er helt... Ja, de har ikke været på banen endnu, Ej. Altså hvad tjener dem, som så er inde på banen? De laver jo flere gange det beløb om måneden, ikke? Så det er jo rigtig lukrativt. Og absolut. Og så må man selvfølgelig også forvente noget vis kvalitet på banen. Marki hen over Chris Christoffersen. 2 point. Ja, Chris brokker sig og siger, at han bliver skubbet væk med albuen, men dommeren giver lidt igen. Bakker, lang tur. Altså Kenny Bakker er kommet lidt i gang nu mangler det kun Brandon Penn her, altså ikke ramt et skud endnu i første alder, gik 0-7. Chumbi, ind til Marki, Chumbi igen. Ej, var det godt forsvar, altså da han bliver skubbet væk, får slået bolden ned på benet, og nu er der så banken og løber den anden vej. Lærke, 3 point. Så er der 3 point, Thomas Lærke. Og ham sad vi og efterlyste lidt. Han var der så tydelig i starten af kampen, men så har han været væk. Men er nu tilbage. Momentum Bakken bæres her efter Lærkes flotte scoring. Så får vi en timeout til Cholet, og vi skal høre fra Terrell Stocklin. Terrell Stocklin, welcome to Denmark, first of all. Your team, what can we expect from your team in terms of style of play? The style of play that we have is very fast paced. We have a lot of scorers, a lot of shooters. We move the ball a lot. We like to create for each other. So. And today's opponent is Bakken. How do you prepare for this game in particular? We watch a lot of scouting reports, their past games. Our coach talked to other coaches that played them, and just basically just practice their plays to get a feel for how they play. And how do you rate this team? We rate them pretty high. I mean, we respect them. I mean, they beat a team that we lost to the first game, so we have a lot of respect for the team. It should be a good game. How do you see their strengths and weaknesses, maybe? We think the strength is just playing with heart. You know, they play great defense. They like to push the ball, so we're going to try to take them out of their game. Would you say that this is a must-win game for you?
For the team, Cholet Basket, it is a must-win, especially we lost our last France game, so we're coming out, we need this win. How important is this tournament for you? It's very important, especially for me personally, too. It's my first time playing the Euro Challenge, and just playing with the veterans that I have, they stress to me how important it is, so. Ja, så en vigtig kamp for Tyrell Stockland. Kom ud og vise, hvad han kan, og det har han jo gjort indtil nu. Ja, han har spillet godt og ramt sine tre, og er den, der har straffet Bakken Bears. Vi lige ser John Cox, som altså blev skadet. Vi ser situationen her, og han altså bliver ramt i nakken af Nikolaj Iversen. Og sidder altså nu ude på Jolie-bænken og får behandling på hans nakke. Stocklin, lang tur, Wilson på rebounden, bolden er løs, og så får vi en fejl. Fejlen dømt mod Bakken Bears nummer 14, Chris Christoffersen. Og Jesper, hans første fejl, det er sjældent, vi ser ham gå så langt uden at lave en fejl. Jamen det kan godt vise sig rigtig betydende for Bakken Bears, at han så langt hen i kampen her ikke er i fejlproblemer. Han er meget, meget vigtig for dem. Chatfield, bolden samler op af Lærke, 2-3, Lærke til Kuhn, og det har fejlet. Han har altså nogle afsindige bevægelser nogle gange her, det er en mod en spillet, det mestrer han fuldstændig. Og var det skønt, det er ham, han smider den første bold væk på det første angreb. Han rammer en træer, nu angriber han aggressivt her, det var det han gjorde i starten af kampen, det var det der satte Bakken Bears i gang. Ja, vi ser ham rundt om Tyrell Stockland. Så kan de altså komme ind for tre point her i starten af anden halvleg, det er fantastisk. Ja, de har taget styring med kampen. Det er dem, der bestemmer igen. Men det var fuldstændig som vi så dem i starten af kampen. Nu skal de så bare se, om ikke de kan beholde det her til spil. Lærke brænder Iversen på rebounden ud til Bakker. Og så får de altså chancen for at skære yderligere forspringet. Bakker lukket ned af Kanté. Ja, 10 sekunder på skuret, stadigvæk god tid. Chris Christoffersen med screeningen, Bakker mod kurven. Og så smider han den væk. Marquis, Shumbi. Stocklin rundt om Salerts. Er godt fuldt med af Chris. Ud til Kanté fra hjørnet, 3 point. Men det er det her, det er transitionspil, de når simpelthen ikke at få samlet deres folk op, der bliver ubalance forsvarsmæssigt. Og det straffer de altså, det her franske mandskab. Kanté overfor, eller Wilson overfor Iversen. Lærke, Bakker, Salerts, 3 point på hjørnet, Morten Salerts. Og føringen nu nede på 4 point. Og så får vi en fejl mod Bakken Bears. Fejlen er på nummer 9, Kenny Bakker. Ja, vi ser fejlen Bakker mod Rudy Jumbi. Og så ser vi Salers flotte 3-pointscore på hjørnet. Og Morten Salers, Peter, han er kommet ind i dag og har virkelig været X-faktor. Jamen, Salers er, synes jeg, undervurderet. Angrebsmæssigt rammer han sine skud og kan skyde både træer og kan komme tæt på kurven, har kottet på de rigtige tidspunkter. Men forsvarsmæssigt, han er afsindelig god. Man tager fejl af ham, fordi han er bum stærk. Altså, folk kigger ikke på ham og tænker, at det er en stor, stor stærk mand. Det er det, altså han har. Andreas Jakobsen og op til kurven. Synd, han ikke ligger den her i. Den ville have talt, hvis han har fået den. Men rigtig godt af Andreas at komme ind og, ja, og angribe. Og det her, det er jo det, vi ved, han kan. Han ser lige ud, når han kommer ind igennem der. En og skabe noget kontakt. Men lige for at gøre Salers færdig, jeg synes faktisk, det er hans forsvar, der har været bedst i år. Ikke kun i den her kamp, men han samler ofte point guards op fra baglinje til baglinje, og han er modbydelig. Han er kæmpestor og meget, meget stærk. Han er rigtig irriterende at blive vækket op af. Ja, for den danske liga, der er det sådan, du har spillere som Salers, Lærke og Bakker, så er det altså en hård kontakt. Så har man lyst til at syn, når man skal møde Bakken Bears. Jakobsen brænder straffekastet. Shumbi på bolden. Er igen et godt forsvar. Pen Jakobsen. Lærke, 3 point.
fat i den rebound, det er kort af mig. Ja, og på rebounden. Og Henrik, ja. Rundt om Marki, og driver den ind til Lindberg, over til Christoffer. Der er fejl. Der er fejl, og to point. Kæmpe fejl. Og Lamine kan se, han slipper altså. Altså, Lindberg er derinde, det er ikke for at score point, han er inde for. Det men Bakkenberg er tilbage, og halen er tilbage. Ja, det er jo super fedt, det her. Se rundt om Lindberg, 3 point på vej, men ikke anden. Nej, sidste gang der står han fri og kan skyde, her kommer Lindberg ud og gør det nemlig til svært for ham. Jakobsen ind til Christoffersen, tilbage til Jakobsen, rundt, klogt, lille hop ud, og Schumbi på rebound. Og balance, så skal Bakken altså hjem, og nu skal de have fundet deres folk. Wilson er helt fri i hjørnet, hvor folk, der er Lindberg, Lindberg har set det. Så er det Bakkenbærs bold, Cox, og så er det Bakkenbærs bold. Det er fedt at se den intensitet. Ja, han er til kamp i dag, Lærke. Ja, men de gør det også super godt lige nu. Lærke foran skrivningen, Chris Christoffersen. Jakobsen samler den op, 8 på skud ude. Jakobsen ind igennem feltet, Marki blokerer, og Chris Christoffersen har sidste hånd på. Og der er altså forskellen på Euro Challenge og den danske liga, fordi... Det her, det var der 2 point ind, som regel. Der er der et lay-up her, men der kommer altså 2 spillere og blokerer på vej ind. Han har slået dem, men de er simpelthen så atletiske og springstærke. Men de er tilbage, det er dem, der styrer kampen, og det har det været i hele tredje periode. Schumbi, Cox, Wilson. Og så nu er der gået allerede små 8 sekunder, inden man er kommet ind i et regulært sæt fra Cholets side. Det er det, man gerne vil med det her pres, det er at tage sekunder af uret. Kante på hjørnet. Brandon Penn, endnu en rebound. Og Jakobsen. Christoffersen. Ud til Lærke, rundt om Kante. Ej, var det lækkert. Rundt om Marki og 2 point. Thomas Lærke. Han laver så meget ravage derinde, Thomas Lærke. De kan ikke styre ham en måde ind. Han har slået dem hver gang. Ja, forskellen på ham og Jakobsen, vi lige skal vente, det er altså, at Lærke han afslutter i et lidt andet luftlag. Fat i den her, Lærke. Schumbi på bolden. Fejl på Thomas Lærke. Fejl på gået ude på banen på Thomas Lærke. Første fejl her, vi ser Thomas Lærkes flotte scoring. Først rundt om Lamine Kanté, derefter rundt om Claude Marquis. Og det, der altså har lykkedes Bakkenbærs her i anden halvleg, det er at få nogle andre Cholet-spillere til at skyde ud fra. Altså Kanté og Chatfield og sådan nogle, og ikke Wilson og Stockland, som jo har høvlet træerne i første halvleg. Fuldstændig rigtigt. Kanté ramte den første, og det gjorde ham rigtig glad. Så nu har han skudt de sidste 2 også. Det kan han godt blive væk, Kanté. Ja, skyd. Og Bakkenbærs nu er altså inde med Søren E. i stedet for Chris Christoffersen. Chris Christoffersen er ude og få lidt luft. Og med det samme, så angriber de altså ind over midten. John Cox, 2 point. Ja, han var ikke mere skadet, end han bare lige skulle sidde lidt og så ind og score. Jakobsen over for Kanté. Lærke, 9 sekunder på skuddet, over for Wilson. Lærke, step back. Penn ja! Penn og Iversen rebounder. Så får vi en fejl på Lærke. Jeg synes egentlig en god fejl her. Det er anden fejl og stopper fuldstændig angrebet op. Her ser vi Lærkes forsøg før. hvor det ærgerligt, den ikke går i. Ja, det havde været stort. Ja, det, så brækker man nogle ankler. Det er sjældent at se i... Ja, vi ser Schumbi i fuld fart og altså fejl Thomas Lærke. Men han kan altså, Peter, skabe sit eget skud. Han kan, altså der indtil videre er der ikke nogen, der kunne dække ham en mod en. Han får lov til at gå rundt om ligegyldigt, hvem der har dækket ham op. Og jeg tager lige det derimme igen med fejlen. Jeg havde lige glemt, at der var holdfejl, så der kommer man altså gratis på linjen. Hvis man så rammer de 2 straffe, så er det selvfølgelig ikke nogen god fejl. Det kan jo måske være en god taktik mod et hold som Cholet, som jo virkelig, virkelig er svage på straffe, men ikke i den her omgang. Fejlen var Lærkes anden fejl. Han er i øjeblikket Bakkenbærs topscorer med 12 point.
Iversen, Jakobsen, Brandon Penn, 3 point, og så er den der. Første scoring, Brandon Penn. Og vi er på 50-50. Og igen lykkes det med, når der går 10 sekunder af uret, inden man kommer i et sæt. Cox, helt fri. Åh, fat i den. Burrell på rebounden. Åh nej. Wilson på hjørnet. Kort, og Penn på rebounden. Åh jo. Og Lærke med bolden. Iversen screener. Lærke rundt om Wilson. Åh! Oh! Thomas Lærke med hangtime. Og han føler det altså her, Thomas Lærke. Det er frustreret fransk mandskab, vi ser lige nu. Det er hver gang, så går der altså en 10-12 sekunder, inden de er i gang med et sæt. Rudi Jumbi. Så Ené tjekker ham. Wilson over for Iversen. Ind til Burrell. Og 2 point. Ja, desværre meget godt sluppet ud af den her situation. Og Burrell under kuren, han er jo kæmpe stor, umulig at dække op, så han får så kommer så tæt på. Over for Wilson. Ud til Iversen. Over til Lærke. Over for Cox. Rundt om Cox. Ja, man spiller med den selvtillid, vi så den sidste kamp også. Han kan føle, at han kan altså tage de her spillere. Ja, og vi ser først fejlen, og så ser vi altså Lærkes helt fantastiske ude af balance scoring. Og det er altså ikke tilfældigt det her. Det kan han det her. Og det er det, vi ser ham her. Altså ind og skabe kontakt, træk bolden væk, og så har han så meget hangtime, hvor han altså hænger i luften. Bakker. 3 point forsøg. Og den rebounder han selv, og så tager han en mere. Og så er det jo... Ej, det gør sig. Og nu skal de passe på. Og så har vi Wilson alene. Kom så fælde. Betalers jagtene. Sonny. Ja, godt. Den kommer hjem. Ja, det er noget heldigvis rosaler, fordi det er ham, der når hjem. Det er ham, der standser det. Det er en, der får blokket. Men det er altså, det er Salers. Det er hans skyld, at det tager lidt ekstra tid for ham at afslutte. Fejlen på vej tilbage på Cox, og her vi ser vi altså Søren E, der kommer tilbage. Godt stoppet af Salers, godt kommet hjem, godt blokeret af Søren E. Ja, og jeg synes ikke, Wilson har noget at komme efter. Jeg synes ikke, der er fejl. Han rører hånden bagefter. Ja, men det må du altså gerne, når du har spillet bolden, så der er ikke fejl der. Nej, det er jo Eurochallenge, man må røre lidt, ikke? Og man må godt lige, man må gerne pille lidt. Bakker over for Stocklund. Og den smider Salers væk. Cox stjæler. Og så er det den anden vej. Ja, ærgerligt. Cox fejlede af Salers. Får den lige smidt op. Her vil jeg så se Thomas Lærke sidde på bænken og lige få et hvil. Få lidt vand i hovedet, så han er klar til fjerde periode. Det er altså også god coaching, fordi det, der normalt sker med en spiller, som er så varm, det er, at han så forventer, at han skal blive ved og ved og ved og ved, så skifter man først ud i det øjeblik, han begynder at fejle. Her der tager man ham ud på toppen, gør ham i stand til at kunne spille. Der er lang tid tilbage af den her kamp. Cox med det første straffekast. 35 sekunder tilbage, og Bakken bærer sig. Altså. De er kommet ud og tage et skud, men Jolie vil få bolden tilbage. Ja, men så kan Bakken bare stjæle den. De kan score den en gang, stjæle den, og så kan de score igen. Cox scorer også det andet, 54-52. Man kan altså også nå at afslutte hurtigt, og så går 2 for 1, altså vide, at man får bolden igen. Får vi en fejl dømt på Terrell Stocklin. Det er 2 straffekast. Så nu får de både 2 for 1. Det er det bedste, der kunne ske for Bakken Bærs. Så får vi altså Christian Lindberg ind og Søren E. ud her til de sidste 30 sekunder. Spændende at se, om de sætter noget pres op her, fordi de er små på banen i øjeblikket, Bakken Bærs. Ja, de spiller uden traditionelt center. Og det er jo nok, det er selvfølgelig, fordi de vil have noget hurtighed på banen. De vil sørge for at gøre det svært for Cholet at sætte et angrebsspil op. Og de ved godt, at de får fat i bolden. De ved godt, at de skal den anden vej.
Bakker brænder det første, scorer det andet. Og så får vi altså presset. Jamen, jeg synes, det er befriende at se et dansk mest, eller et dansk hold, som tør presse. Det er et internationalt mest, eller mandskab her. Det er sjov basket, de spiller. Cox, 10 sekunder på skuddet. Ind til HU Fat. Skridt. Der er tyk skridt, synes jeg. Asted, 7 sekunder. Andreas Jakobsen med 5 sekunder. Så sæt det. Det er en god. Ja! 3 point, mine damer og herrer. På signalet. Andreas Jakobsen. 4,5 meter bag 3 point. Men han har gjort det sidste gang. Han har gjort det før. Sagde du en halv meter? Jeg sagde 4,5 meter. Ja, jeg skulle lige sige det. Det er en dyb træer. Vi ser altså Iversen til Andreas Jakobsen. En dribling, så tænker han, den tager jeg. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Hvis jeg får lille, når jeg kommer tæt på, så tager jeg den bare herfra. Men okay. Altså, det er jo på sekundet i forhold til for 14 dage siden mod Qatar. Næsten nøjagtigt det samme, bare fra den anden side. Ja, der er sådan set forsvar nok, hvor Cox er helt oppe i hovedet på ham. Vi skal ned til Simon Johansen, der står klar med Bakkens assistent, Mathias Bak. Ja, Mathias Bak, bagud ved pausen, nu foran med 2 NBA kort. Hvad er det for nogle justeringer, der har virket? Først frem, så synes jeg, vi har sat tempoet en lille smule op og spiller en lille smule mere frigjort. Og så går vores procenter også lidt opad. Hvad ser du som nøglen til at holde dem bag jer i flere korter? Helt klart vores forsvar. Vi skal blive ved at få stops, vi skal blive ved at rebound bolden. Det er det, der giver os noget energi til at spille noget frigjort angreb. Hvis de scorer for meget, så skal vi til at gå bolden op og køre plays hver gang, og det bliver svært mod et godt hold. Tak skal du have. På søndag skyder DK4 december i gang med 2 kampe fra verdens bedste basketballliga. Se med, når Toronto Raptors på hjemmebane i Air Canada Center får besøg af Denver Nuggets. Jamen, jeg er helt væk i den her. Aftens scenekamp er topbraget mellem Indiana Pacers og Los Angeles Clippers, der brager sammen i Staples Center i Los Angeles. Der venter en stor NBA-aften med flere af spillets største stjerner. Se med på søndag på DK4 fra kl. 19.00. Ja, altså 56-54 til Bakken Bears. Hvis vi lige skal tage TV-programmet, så på søndag Toronto Raptors mod Denver kl. 19. LA Clippers mod Indiana Pacers 21.30. Bakken Bears sæt lejden den 3. december kl. 19. Den 5. december. 8. december er det så New York mod Boston. Så har vi Horsens IC, Bakken Bears, og så har vi Memphis, Minnesota. Og Peter, hvis du kigger på det der, hvad glæder du dig mest til? Jamen, glædelig jul. Ej, jeg, selvfølgelig kan jeg ikke lade være med at tænke lidt på Clippers Indiana. Det, jeg synes jo, det er et topbrag. Et af de bedste hold fra øst mod et af de bedste hold fra vest. Så det ser jeg selvfølgelig meget frem til. Her hvor vi lige Andreas Jakobsens forældre i billedet, så får vi altså scoring fra Andreas Jakobsen. De 3 point, som sendte Bakken Bears i front 56-54 på signalet. Jamen, de gjorde præcis det, vi sad og sagde. De scorede, fik et stop, scorede en 3 igen og er nu foran til 4. periode. Nu er det spændende at se, om de kan holde fast her, for de spillede frigjort, de spillede rigtig godt i 3. periode. Nu er det virkelig, at porne skilles fra bunken. Men hvor er det fedt, vi sidder her i 4. kvarter med et dansk hold op mod et rigtig, rigtig kvalificeret hold fra Frankrig, og vi er nede til allersidst. Jamen, ja, og jeg synes jo faktisk, i størstedelen af kampen er det Bakken, der er bestemt derinde. Det er på deres præmisser, de spiller. Lærke til Chris Christoffersen. Altså, jeg synes jo afvendende er god. Jeg synes jo, det er Chris, der skal gribe den. Og man kan altid sige, at det er ham, der smed den væk. Det er Lærkes skyld, men det er en super aflevering. Hvis jeg så ser Lærke, der lige trækker Burrell, og Christoffersen tror, han skyder. Men det er en turnover, man kan leve med. Det giver ikke et frit løb den anden vej. Det er et godt spillet. Og det er helt sikkert, at Cholet, de går og tænker, der var vi heldige, fordi det var godt gennemspillet. Men ja, Hauke, du har fuldstændig ret, og vi ser endda et dansk mandskab, som presser hele banen. Det er simpelthen dem, der tager styring. Det synes jeg er det mest pragtfulde ved det. Så har vi den klassiske Røl Berisgaard Center ballade. Der er ballade med uret. Vi tager en dommer-timeout her, mens de fikser uret. Og Vang, på søndag, der har vi altså 2 NBA-kampe, men specielt den sidste NBA-kamp er vel meget, meget interessant. Ja, man klipper til Indiana, det er, du får ikke en ret, større, en ret meget større kamp i NBA lige nu. Altså Indiana, som har spillet
er man fuldstændig afsindig godt den her sæson. Og Clippers, som i perioder spiller noget af det bedste, de er mest underholdende basket. Og andre gange, så falder de fra hinanden, men de bliver bedre og bedre og bedre. Så har de Chris Paul. Og vi så dem jo sidste weekend med Chris Paul. Ja, destruerer Chicago. Fuldstændig pille Chicago fra hinanden. Vandt med 39 point, den største sejr i Clippers historie. Og ja, når de er gode, så er det. Så får du ikke bedre basket. Men de skal også være gode for at slå Indiana. Ja, det skal de, og specielt Blake Griffin. Jeg glæder mig så meget til at se, om han tør mande sig op til at spille mod Wester Hibbert. Han skal være en stor, stærk mand på søndag. Det håber jeg, han kan være. Her er vi altså oppe i toppen af billedet, ser DVF's bestyrelse, som Dansk Basketballforbunds bestyrelse, som altså er til kampen i dag. Naturligvis, Jesper. Ja, og hvor er det da dejligt, at de får sådan en kamp at se på her. Altså, fedt, at de er repræsenteret her i dag, og fedt, at Bakken Bærs gør det så godt. Vi er altså ude og tilbage i funktionel tilstand her i Valborgskovhallen, og derfor har vi også basket igen. Ja, vi tog en lille booster, og så er Ho You Fat kommet tilbage på banen. Han short sidder nede under ballerne, men han er altså på banen, og han er der for at spille. Ho You Fat, som altså sætter screening her i top af billedet, spiller med meget. Godt forsvar! Bakker, trækker bolden tilbage, sætter spillet op. Iversen i pinden, 3 point forsøg. Det havde været fantastisk, hvis han var gået ind. Ja, det, så havde jeg taget lige løftet sig en ekstra meter. Stocklin, 3 point forsøg. Lærke på rebound, og så har han pind afsted. Han kan ikke nå at smide den, Bakker. Ja, men Hauke, du kiggede på det, altså de har spillet starterne fra Cholet, har spillet rigtig mange minutter i første halvleg, og du sagde det i pausen. Det er spørgsmål om, kan de holde til det, falder de sammen? Og nu ser vi deres tilbageløb er en lille smule svagt. Altså det er en af de første gange, vi har set Bears faktisk haft mulighed for at bare løbe den i. Hvor Lærke trækker endnu en fejl. Fejlen er Stocklin i tredje. Ja, de Bakker går i noget zoneforsvar fra Cholets side. Og så er det jo altså, hvis man nu kan ramme sine skud, kan man nu lige få tur i den, en 2-3-3'er, så vil det være et rødvildt mandskab. De sætter det her op selvfølgelig for at stoppe deres. Hvis det så er noget, der skyder tilbage på dem, så kan det kan være rigtig svært at finde rytme igen. Sæt nu den her, det tror jeg ikke på. Hænden et lidt hasarderet skud, Jørgen. Ja, det er et svært skud. Løber mod bold, skal vende rundt, og det er Cops, Ho You Fat. Kom til på hjørnet. Cops, Ho You Fat. Det lyder forkerende. Bakker rundt. Og kom til med foden. Det er godt, Ville. Han kan råbe hele halen op. Ja, nu tror jeg, at hele Bears mandskab er klar, og de spiller mod en zone. Og så vil de selvfølgelig prøve at sætte deres spil op mod zonen. Må det ikke Lærke en mand for at sætte en træer her? Bolden ind til Iversen over for Justin Burrell. Er endnu blokeret skud. Ja, det er altså noget, man ikke ser i den danske liga her. Nogen, som er så meget for stærk, som det går ud. Lærke stjæler. Prøv at lægge mærke til. Ja, sådan. Thomas Lærke stjæler bolden ved midtercirklen. Tager den ned, holder kan tilbage sig. Må lige kantet bolden op. 2 point og et ekstra strafkast. Jamen det er det ekstra. Prøv lige at lægge mærke til. Først stjæler han bolden. Det er det her, der går. Den der. Det trækker. Det er ham, der søger kontakten. Det er, og det er med fuldt overlæg. Hvor er det godt. Hvor er det afsindigt godt. Og så vidste jeg ikke, at Lærke kunne tale fransk, men han er der helt tydeligt i gang med at fortælle noget til Kanté i hvert fald. Lærke har jo spillet 3 år i Spanien. Ja, så... Ikke at han kan tale fransk. Tal noget fransk. Men jeg er ikke sikker på, at det behøver nogen oversættelse. Ja, Ho You Fat, han ved ikke rigtig, hvad han skal gøre derinde. Nå, sæt lige den her Lærke. Få et lille hul. Lærke så stjæl lige den her Lærke. Få et større hul. Bakken bæres foran med 4. Det er 2 boldbesiddelser nu. Det er Stocklin. Lukket ned af pinden. Ho You Fat. Ho You Fat. Ej. Over for Jørgen. Godt. Ej. Det er ren bold. Og Steve Ho You Fat. Trækker altså en fejl på Iversen, vi får den at se her.
Bum, det er ren bold. Jeg synes selv, at dommerne har... Altså, vi har ikke rigtig bemærket den i kampen, og det er jo altid et godt tegn. Her, der synes jeg, de tager fejl. Højofat vil have været straffekast. Det får han altså ikke, så det kan være, det trade-off, man så laver. Det kan være, at de vurderer, at han er blevet skubbet inden, men det simpelthen ikke er slaget. Kom nu forsvar! Rudy Jumbi. Så er man en forsøg af Brandon Penn. Og de kan altså ikke ramme noget som helst udefra i øjeblikket, så det. Bakker. Zoneforsvar for Solén. Iversen. To til Lærke, så holder han den lidt for længe. Og Ville Tummenen skal have en timeout. Så har Lærke lige en ekstra armbøjning. Prøv at se. Ja, apropos NBA, som vi så i spottet her, så kan man altså komme med DK4 til Los Angeles i februar. Der er, vi kommer ind og ser Miami Heat, Los Angeles Lakers, Chicago Bulls, Los Angeles Clippers og masser af andre basketkampe, hvis man har lyst. Peter Wang, du har været med. Der er kun 4 pladser tilbage, så skal man skynde sig, så er det nu. Ja, og jeg synes selvfølgelig, at man skal tage med, fordi det er jo den bedste sport i verden, og det her det er den bedste scene at se det på. Hvis ikke man sidder i Valbriskerholm i dag, fordi det er faktisk også ret stort. Og så er det jo sammen med ligesindede, og det er altid godt at have noget at dele noget med. Have noget at dele nogen her, noget med nu. Så kan man snakke sammen. Men det bliver en god tur. Det gør det. Det bliver en afsindelig god tur. Skridt. Godt set, Hauge! Skridt, altså dømt mod Claude Marquis. Bolden på Bakken Bærs hænder, 7 minutter tilbage og stadigvæk 58-54. Og nu går vi altså ind i en sindssygt spændende fase lige nu her, fordi kan Bakken Bærs holde ved nu her, jamen så kommer det ned til det allersidste. Penn. Og de må ikke spille passivt, altså der er 7 minutter, når lang tid, de skal blive ved med at spille på samme måde, som de har gjort. Angreb, tålmodighed, men angreb, når chancen er der. 7 sekunder, Penn på hjørnet endnu en gang skæv. Og I lærker lige, at forstå den her. Stocklin til Jumbi. Godt spillet til Cox. Op over Chris Christoffersen og 2 point. Og Cox slår sig altså. Men ikke så meget alligevel. Han er en hård hund, Cox. Ja, åbenbart. Bakker til Lærke. Christoffersen screener. Lærke forbi Cox. Jamen, ind i feltet op. Og 2 point. Thomas Lærke blandt venner og fjender. Jamen, hvor er han underholdende at se? Og Lærke fortsætter altså sit trash talk ned ad banen. Om det er til ham selv eller til andre, det ved vi ikke. Men det virker. Det er lidt af det hele. Hen over Penn. Rebound. Altså, Penn har ikke ramt noget i dag, men hvor har han været god til at tage de her rebounds? Hvor har han været kæmpe i forsvaret? Iversen til Penn. Ja, det bliver for snævert her. Så er det hjem, Chris. Jumbi. Ind over bakker, og over bakker, og så er det Lærke der. De er trætte nu, de hænger altså virkelig. Åh, Lærke, Thomas Lærke, mine damer og herrer. Bolden rundt om ryggen, rundt om John Cox, og så åbner Bakken Bærs op med 60-56. Thomas Lærke, mine damer og herrer. den historie, den bliver bare ved og ved, og den bliver bedre og bedre. Det er den første, den her, hvor han tager den rundt om ryggen. Jamen, hvor har han været vild, den her. Wow!
Den sidder fast. Nej, jeg kan godt nå det alligevel. Og Stockling og Cox, altså statister. Og Jesper, du sagde, at du synes, de ser trætte ud, franskmændene. Jamen det gør de, og de er store, de er lidt tunge, og Bakken Bears har jo presset hele tiden, og måske er det det, vi ser effekten af, samtidig med, at deres, hvad kan man sige, toneangivende spillere på Cholets hold har spillet tunge, tunge minutter. Jamen det var så godt set, hvor du sagde det i pausen, og det er jo det, der udfolder sig for øjnene af os lige nu. Men en 6-points føring lige nu, 5-36 tilbage. Vi har Chris Christoffersen, som vi ved ikke kan gå hele fjerde periode. Vi har Bakker, der også har spillet 20 minutter. Vi har Lærke. Sætter man dem nu? Hviler man dem en af gangen? Eller kører man den her ud og ser, om du kan åbne et hul? Altså det der sker nu er sandsynligvis, at de der Bakken-spillere, som er lidt trætte, der kommer adrenalin nu, de bliver, altså, de går på skyerne lige nu, fordi de kan mærke, at gud, vi kan faktisk vinde over det her mandskab. De har troet på det, og så alligevel ikke. Nu kan de mærke, at de er der. Det der bare ikke måske, og det der ofte er det sværeste, det er at lukke de her kampe ved at blive ved med at spille på samme måde, som man har gjort. Så bliver man passiv, så holder man på bolden, fordi så håber man, at tiden går hurtigere. Og det gør den ikke, for de skal spille, de skal fortsætte. Og det gør de, altså de bliver fede med det her pres. Jeg synes simpelthen, det er hatten af for måden Bær spiller på. Og de har skidt ud, inden at komme Andreas Jakobsen. Og Morten Salers ud og gået, de to amerikanere, Penn og Bakker. Stocklin over for Chris Christoffersen. Marquis står ind under kurven. Og der kommer sådan en. Så får vi altså Lærke med bolden. Chris Christoffersen med Marquis på ryggen. Så tag ham, Chris. Så tag ham. Spin. Og så får vi en fejl for Claude Marquis. Altså marginalerne går også Bakken Bærs vej lige i øjeblikket. Og vi ser, at de hænger altså med hovedet. De ser opgivende ud, de franske spillere. De snakker ikke sammen. Ja, og vi ser Chris Christoffersens fornemme blok. Altså, Chris er ude først og dækker op, kommer ind og blokker. Og her, jeg synes, det er fuldstændig rigtigt. Tager sig tid. Iversen til Andreas Jakobsen. Og så runder han Claude Marquis. Ja, smart. Han splitter lige den her hedge her, der kommer ud fra den store mand, Marquis, og så ind og trækker en fejl. Og det fjerde fejl nu. Meget, meget vigtigt. Det fjerde holdfejl til Solé. For Andreas Jakobsen, der har spillet så mange kampe. Specielt i fjerde periode, så mange store kampe. Hvor de lige redder bolden. Ja, rodet indspil, men der er styr på det igen. Og videre, ja, det er godt spillet. Iversen. Stoppet af Wilson. 2 sekunder. Skyld! Salert. Davans. Blokeret af Wilson. Ja. Der var svært at arbejde med den der på Salers. Ja, der var mange rode ting i det angreb. Det var egentlig ikke, fordi de spillede passivt, men der skete bare for mange ting. Men det vi ved på at runde Andreas Jakobsen færdigt, det er jo i de her fjerde perioder. Han er så god til at komme ind og styre spillet og trække fejl. Marquis over Chris Christoffersen. Og Chris Christoffersen holder sin plads. Lærke. Og den piller Jobi. Og så får vi Stocklin mod Andreas Jakobsen. Jamen det er godt, Andreas. Ja! Og det er Chris, der kommer hjem. Pas det på! Og så laver han og den trækker han ud. Ah, fornuftigt nok, fornuftigt nok. Bakken Bærs har ikke så travlt lige i øjeblikket. Men hvor ville det være dejligt, hvis de kunne få en scoring her. Der! Øj! Tredje turnover i træk. Jakobsen. Ja, det er godt til, at jeg synes, det er rigtigt. Jeg synes, Andreas, han læner sig ind. Fejl begået af Andreas Jakobsen. Når altså ikke at få positionen. Men god fejl. Det er kun anden holdfejl, så på den måde er det en god fejl. Præcis, og ikke så tosset. De lige kan få snakket sammen. Nu ser vi Bakken Bærs spillerne herinde lige få pusten tilbage igen. Ja, vi har taget hul på de sidste 4 minutter. Og altså en Bakken Bærs føring nu 62-56. Jeg kan til prøve at komme ind under kurven, men det er så bare stoppet fuldstændig. Nicolaj og Kristi Lækker kom derind. Rudi Jombi. Kanté mod Jakobsen. Altså solid Bakken forsvar. Det svære afslutninger, de kommer afsted med. Nu skal de altså angribe. De skal blive ved med at spille basket. Jakobsen til Iversen. Til Lærke. Over for Jombi. Lærke. Ja, turnover i streg. Og taber den.
Og Salas med en fejl på John Cox. Ja, igen en udmærket fejl, synes jeg, men fire turnovers i streg, men de er ikke blevet straffet i den anden, men de har virkelig været heldige her de seneste fire angreb. Men så længe Jolet ikke scorer i den anden ende, altså, så kommer det blive pakken værst, der kommer ud på toppen her, men de trænger til en scoring. Det gør de. Ah, spørgsmålet er, hvornår han skal have pinden og bakker på banen igen. Jeg synes, jeg skulle sætte bakker ind nu, for lige at få lidt ro på. Og ja, helt enig, helt enig. Jumbi og to point. Ja, men igen, en svær afslutning. Ja, og nu kommer de altså. 5 turnovers i streg. Kan de overleve det her? Og Salas og Lærke i diskussion. Og så tager de her til Lærke ud. Ind kommer Bakker og Penn. Ja, det er fornuftigt. Ja, lad ham lige sidde. At den her kamp, der er... Der er stadigvæk minutter tilbage, den han kan sagtens nå at komme ind igen. Ui, hvor er det godt. De er så tæt på, en skælder den bakker. Kanté. Og Kanté rammer. Og 2 point. Ja, så er det en 2-points-kamp. Det er lige præcis her, vi helst ikke ville være. 6 turnovers i streg. Og Brandon Penn med en meget satse aflevering til Christoffersen. Og op igen, Andreas. Du får ikke de her. Jumbi til Cox. Kanté fra hjørnet. Og 3 point. Timeout vil jeg tage nu, hvis jeg var vilde, tror jeg. Kom nu, I skal op i gear igen. Vi er nu ved med at spille. Bakken Bærs har smidt en 6-points føring væk på de sidste 2 minutter. Andreas Jakobsen mod kurven. Ud til Barry, han er ude. Og han træder ud. Ja. 7 turnovers i streg. Ja, du siger det jo helt rigtigt, Peter. Det største problem her, det er, at de får ikke smidt på kurven. De får ikke afsluttet. De er blevet passive. Og det er jo, vi talte om det inden, at de skal blive ved med at spille. Og det er det, der er så svært. Og det er det, vi ser bakken ikke mestre lige nu. Fandens også. Ja, det er ærgerligt. Men der er 2 minutter. Ja. Men momentum er fuldstændig skiftet. Lad os høre med på vildtummerne. We got 3 team fouls, we got 1 foul to get. We need to be really, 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 really aggressive. Hey, if Eleven gets the ball and starts doing something, you can foul him. On offense, run our stuff. Run! Now my bigs, you're walking to set the screen. The hedge is there and you're not open because you're not popping, you're not rolling. Then our wings, like Morton, if you're fucking scared to play, you're not coming to the ball, you can't play. Again, where's the active catch? Where's the aggressive nature? Where is that? We don't need those stupid lob passes. No turnovers, attack! Team plus the ball! Let's go, Morton! Do it! 5, get out there. Ja, vel, kort og præcis, Peter. We don't need no stupid turnovers. Attack! Attack! Og det er jo så let for os at sidde og se på det og sige det. Altså, jeg forstår godt, at det er svært derinde, men det er altså det, de skal, og det er der, man kan se et rutineret hold, som ikke falder sammen mod et hold, som er i gang med at lære det. Ja. Og kunne det være stort, hvis de kunne få den her sejr med hjem? Ja, det ville være helt fantastisk. Lamine Kanté. Blot i scoring. Marquis blokeret af Brandon Penn. Hvor har jeg mange bloks dernede her i fjerde quarter, Bakken Bærs. Wilson og Chris, de bokser altså lidt nede under kurven, nede i posten. Ja, Chris, han flytter sig ikke. Du vil da godt skubbe alt det, du vil, Wilson. Cox, Rudy Jumbi, 3 point. Og Chris Christoffersen, tipper rebound. Kommer til Cox igen, ind til Marquis. Sådan. Og det var endda nummer 11, som Ville gerne ville have, at man fejlede, hvis det var heldigvis, lavede de ikke fejl. Claude Marquis, han har altså prøvet alt nu, og kan ikke score mod Chris Christoffersen. Bakker ind mellem to mand. Næsten 8. turnover i streg. Vi skal have en afslutning. 9 sekunder. Sådan! Så er det der! Nikolaj Iversen! 64-63! Der kommer rutinen ind. Med godt, Nikolaj. Kan til. Jumbi, 10 sekunder på skuddet. Yes, Tesla, Astrid! De er 3 mod 2.
Yes. Og 2 point. Brandon Penn assisterer Andreas Jakobsen. Sådan! Timeout til Jolie. 3 points føring. Bakken Bears. Hvor var det en god timeout, Ville han tog før. Her vi får de sidste 2 scoringer. Først Nikolaj Iversen. Jamen det var så der, hvor han sagde attack. Det var den første. Og attack. Og attack igen, ja. Ja. Andreas Jakobsen her. Flot fordelt. Ved godt, han ikke skal ind under kurven til de store drenge og finder altså Brandon Penn i fart. Og en Brandon Penn, som i den grad har ramt alt forbi. Ja. Men han bliver ved. Han bliver ved, og her altså han satte en meget vigtig træ, og det er vist den eneste scoring, han havde før den her. Men han leverer i forsvar, han leverer i angreb eller i rebound-spillet. Vi ser med, hvad Sousa har til sine tropper. Again, understand who the shooters are. Cooks is going to start taking over. So we got to all understand, Wilson is the other shooter. 11 is not a shooter. Hey, sideline defense. 1 minut og 5 sekunder. Bakken Bears foran 66-63. Solé har bolden ved midterlinjen. De der 50 kroner på krydset, de ser ikke så dårlige ud. Nej, vel? De er rigtig, rigtig lune lige nu. Et stop her og en scoring, så er vi ved at være der, Jesper. Ja, det var fantastisk. Ej, lad os nu håbe, jeg håber Bakken Bears, de gør det her hjem nu. Ja, med. Det giver jeg gerne mine 50 kroner for dig. Stocklin. Over for Bakker, screening for Marquis, Søren E. op for skuddet, og den sætter han. Terrell Stockton, 3 point. Føj, hvor er det godt. Altså, hvor er det køligt at sætte en træer på det tidspunkt. Ja. Bakker mod Cox. Så skal der ske noget nu. Aflever bold, sving bolden og angrib. Søren E. 2 point. Nej. 45 sekunder. Wilson er løbet fri i hjørnet. Kom nu, hvem er der? Nikolaj har det. De kan altså skyde bolden, Sully, og få skud tilbage, hvis de når. Her vi får Stockton. Godt forsvar, Søren E. 7 sekunder. Det er faktisk lige faktisk, det er bare en værre bold, det der. Jeg mener faktisk også, den går af, men det er svært at se den her vinkel. Ja, han står godt placeret dernede. Vi får den her, Stocklin. Op på Søren E. Ja. Men de vælger altså at spille ude med Chris her til sidst. Det er altså spændende at se, om det koster noget på rebound-situationen derinde. Ja, og grunden, det er altså nok de her straffe. Man vil ikke ret gerne, at Chris Kristoffersen ind på straffekastlinjen. Nej, hvor de har svært ved at få den på banen. Nej! Han satser. Penn satser. Bolden til Marki. Den er løs. Cox har den, og så får vi en fejl. Og det er fint nok, fordi de har en fejl at give af. 24,7 sekunder tilbage af kampen. Jolik kan altså holde bolden. Men havde de fået rebounden ja, her, det er så ærgerligt. Havde de fået rebounden her, så havde de kunne spille ud og ned. Nå, Bakken, har I det, der skal til nu? I skal have et forsvarsstop her. I skal spille 24 sekunders forsvar uden at fejle. Og det er jo lige før, skal de fejle, så skal de fejle tidligt næsten, så de når at få... Så skal det være den rigtige spiller. Det er nummer 11, de skal have fejle. Det er Marquis, der ikke kan skyde. Ja. Ingen fejl. 15 sekunder på skuddeuret. Stocklin over for Lærke. Sådan, Lærke! Lærke klapper af ham. Stocklin ind mod venstre. Et langt... Kom så, rebound! Ej! Time out! Er det Wilson, eller er det Marquis, der får tippet rebounden i? Og her mangler man lidt Chris Kristoffersen, vil jeg sige. Præcis. Tuminen satsede, gik uden Kristoffersen. Og så har vi altså 66-66 med 5 sekunder tilbage. Et chip ind. Jeg håber ikke, det er det, der kommer til at afgøre kampen. Det vil være uretfærdigt, hvis det skal være det her. Undskyld, jeg har sagt 66-66. Det er selvfølgelig 68-66. Og prøv at se, hvordan Nikolaj bliver altså bokset ud nu. Og kan derfor ikke helt komme ind og hjælpe til. Og Penn er han bliver overmatchet her. Jamen, han er helt alene inde på rebound. Han er alene derinde, og vi så også uden for billederne, at Kristoffersen stod nede i hjørnet og så rasende ud. Han ved jo godt, at havde han været derinde, havde det gjort en forskel, men det er så nemt at være bagklog. Altså, det, der bliver spændende nu, det er,
De skal nok have bolden i hænderne på Thomas Lerche. Et hurtigt drive til kurven. Måske fejler de. Kan han så score de der to straffe til sidst? Det bliver rigtig, rigtig spændende. Ja, hvad vil være taktik her, Jesper? Det. Lad os prøve at høre efter Ville Thumann. Hvad vil, hvis du var i Thumanns sko nu, vil du gå for 3 eller vil du gå for 2? Jamen jeg vil gå efter en 2'er nu og se om jeg kan få den i overtid. Selvfølgelig er der en åben 3'er, så skal den jo bare sendes afsted. Men bolden i Lerches hænder eller Bakker mod kurven, se om man kan trække en fejl eller lægge bolden i. Iversen bliver manden, der skal smide den i eller smide den ind på banen. Kan vi se Wilsons tip. 4,7 sekunder, Bakken bærer sig nede med 2. Begge hold i holdfejl. Penn smider den væk. Rudy Schumbi sender den fra midten ned på ringen, og så ender kampen. Desværre. Med en 2-points solid sejr. 68-66. Bakken Bears havde mulighederne. De havde chancerne. De var der. De havde en føring. De blev passive, Peter. Og desværre så endte det også med et turnover. På det sidste play. Ja, men meget sigende er det turnover, fordi det er også det, der gør, at de ikke vinder i dag. Og det er et antiklimaks selvfølgelig, at de taber. Men vi skal altså ikke glemme, hvad det var, vi lige har været vidne til. Det er et dansk mesterskabshold, som spiller op med et top-tunet fransk mandskab. Og de har kampen, og de kunne have vundet. Vi ser det sidste spil her. Iversen, han kan altså ikke, han har altså ikke nogen. Så får han Brandon Penn. Ja, og den der, det er... Det var i hvert fald ikke et designet spil, at Brandon Penn skal hoppe op i luften og afvende til en fransk spiller. Nej, han skulle vel i virkeligheden, uanset hvad, forsøgt at skyde på den der. Ja, det skulle han have gjort. Altså, han var ude af balance, uhængende ud over sidelinjen, så han var i store, store problemer. Ja. Men måske lidt ærgerligt, at man vælger at gå til ham. Man kan sige, at det har ikke været hans kamp i dag. Som måske den eneste af de Bakken Bears-spillere, har han ikke leveret det, man normalt kunne forvente af ham. Han var ikke første option i min bog heller. Og Thumann her, som sad med hovedet i gulvet, kan man sige. Han leverer vel også en super kamp fra bænken. Jamen, og så er det spørgsmål om disposition med Chris Christoffersen til sidst. Ja, og altså igen, det er nemt at være bagklog. Altså, hele spillet af kampen er jo en fantastisk præstation, og det skal de huske på. Det er et antiklimaks lige nu, fordi det er en kamp, jeg faktisk synes, de bør vinde. De har to gange har de chancen for at lukke kampen, altså ved at spille konsekvent og godt angrebsspil, og den misser de så ærgerligt. Salers i billedet her, en af de store højdepunkter i dagens kamp kom altså ind både i første og anden halvleg og leverede store spil. Ja, han gjorde det rigtig, rigtig fornuftigt. Han gjorde det både i forsvaret, han gjorde det også i angrebet, sætter en træer og sådan. Altså, så han bidrager virkelig, virkelig meget til den her flotte præstation. Og hvad er virkelig mest imponerende? At Bakken Bears kan score 66 mod det her hold? Eller at de kan holde et hold som Solid på 68 point? Jamen, jeg synes specielt i anden halvleg virkede deres forsvarstaktik. Vi så i første halvleg, der blev der altså lidt for mange åbne 3-points skud, specielt til Stockland og til Wilson, men i anden halvleg der fungerede det. Vi skal ned og høre fra netop Stockland. Han står klar med Simon Johansen. Trail Stockland, 2-point win in a nail-biter. What made the difference in your favor today? The difference was our defensive intensity at the end of the game. We slacked off in the third quarter, a little bit in the fourth, but we picked it up at the end, that's why we won. They seem to have made some adjustments in the halftime that made it hard for you. What were that? I mean, they made good adjustments. They have a good coach. Shots that I was making in the first half, they just weren't falling, but I just kept my confidence and made a clutch basket. And this win, what does it mean for you, for the tournament, for the other one? Oh, it means a lot to us. Like I said, we lost our last France game, and we just want to show that we can come back and recuperate and win. Thank you. Appreciate it. Chris Unaway, where are you? Morten, how can we mess it up? No catch and shoot, come on! We're playing like shit when we're down 5 points. Ooh! Get it! Good! Get back! Match up! No foul! Match up! And! Now you're playing like really fucking great. 8, 7, go! 5, 4, 3! Get up! Good. Ooh. We all agree that's a bad call, right? Don't worry about it. We are 5. Run the offense! And you don't make that pass unless he's really like this. Shoot a kitty! Hey, that's a push! Ja, vi iler ned på sidelinjen, hvor vi står klar med Bakken Bears træneren Ville Thumann. Ville Thumann, what's your thoughts on this game right now?
Well, losing is losing. Losing is something we need to hate. And maybe it will feel better after a little while, but right now it's I feel like we could have won that game. And